militærstrategisk indefra ud dynamik, som er drevet i vidt omfang af en amerikansk genfortolkning af betydningen af den russiske militære opbygning i den arktiske region, som har været undervejs i et godt stykke tid. Så det betyder, at der er og den udvikling har sådan set ikke noget at gøre med det, der sker i Arktis, men fordi at Rusland og USA ligger relativt tæt på hinanden i Arktis, så kommer den her militære konkurrence til at udspille sig i Arktis. Begge parter, USA og USA's allierede, tilfører øgede militære ressourcer til regionen. Det samme gør Rusland. Så vi har altså sådan noget dynamik, der leder hen imod sådan en form for våbenkapløb, men jo så også forskellige forsøg på at kontrollere det våbenkapløb, og prøve på at reducere spændingen, prøve på at udvikle risikominimerende initiativer osv. Men det her knytter sig altså i vidt omfang om atomvåben, om missiler, om missilforsvar, om baser, militære baser, om ret til baser, om øvelser, om nye militære operationer. Det her billede af det her hangarskib er et amerikansk hangarskib, som i forbindelse med en stor militærøvelse i 2018, for første gang siden afslutningen af den kolde krig, ikke lige det her skib, men for første gang siden afslutningen af den kolde krig, sejlede amerikansk hangarskib nord for Polarcirklen. Så det understreger, at spændingen, hvis man skal kalde det, den militære spænding i regionen er stigende. Okay, så der er altså de her to spil, som har hver sin logik, men de spiller sammen, og de forstærker hinanden. Det er klart, når den økonomiske udvikling er usikker, men stigende, så er der mere på spil. Og når der er militærstrategisk fokus, så bliver det også vigtigere at, i citationstegn, forsvare sine rettigheder, også de økonomiske. Men i øjeblikket er det altså en militærstrategisk udefra og ind logik, der dominerer. Konsekvensen af det, og det vil jeg så snakke om nu, det er, eller en af konsekvenserne af det er en række militærstrategiske udfordringer for det, jeg så kalder kongeriget Danmark. Arktis er med andre ord et militærstrategisk problemkompleks. Når jeg siger problemkompleks, så er det fordi, det giver en række problemer, som ikke kan løses, men som hænger sammen. Og dem vil jeg prøve på at sige en lille smule om nu. Og det er et militærstrategisk problemkompleks, fordi der er nogle militærstrategiske udfordringer, som hænger sammen med nogle afgørende politiske hensyn. Og hvis I kigger på den boksen til venstre, så kan I se, hvad det egentlig er, der er på spil for kongeriget Danmark. Det er den bilaterale relation til USA, Danmarks vigtigste alliancepartner. Det er rigsfællesskabets sammenhængskraft, også noget, der bliver lagt ganske stor vægt på i København, men samtidig også at have et lavt spændingsniveau, altså at sørge for, at Arktis forbliver med at være en lavspændt region, inklusiv at fastholde et nogenlunde fornuftigt bilateralt forhold til Rusland. Og endelig så handler det også om det, jeg har kaldt prioritering af forsvaret, ressourcer og opgaver. På en anden måde kunne man have sagt, at det handler også om penge. Så der er altså ret mange relativt centrale udenrigs- og sikkerhedspolitiske hensyn eller målsætninger på spil for kongeriget Danmark, for Danmark i regionen. Og pointen er, at dem kan man jo ikke alle sammen, eller de kommer på spil i forhold til hinanden, ikke? Og de kommer på spil i forhold til hinanden netop i nogle militærstrategiske udfordringer, som knytter sig til baser og baserettigheder, som knytter sig til luftrum og suverænitetshævdelse, som knytter sig til militært aktivitetsniveau, altså hvor er man til stede, og hvor meget er man til stede, og endelig den nye betydning, Nordatlanten har. Og der kan man, nu har jeg taget et arktisk, eller kort over en arktisk region, med lidt af Europa med os, inklusive Færøerne. Og når det gælder baser og baserettigheder, så snakker man oftest om Grønland og om Thulebasen, men det samme gør sig jo potentielt også gældende på Færøerne. Der har været amerikanske admiraler forbi at se, hvor dybt vandet var i havnen, og om der var plads til et amerikansk krigsskib, og hvor der kunne stå nogle olietønder. Så på den måde så er der også potentielt interesse i Færøerne som et amerikansk støttepunkt. Man kan sige, at den danske regerings interesse i at genopføre nogle radaranlæg er også udtryk for, at baserettighedsdiskussionen er på spil også for Færøerne. Den luftrumsradar, som forsvarsministeren snakkede om, er jo præcis et udtryk for, at luftrumsovervågning og sikring af luftrummet er afgørende militærstrategisk udfordring for Danmark. Det gælder på Færøerne, men det gælder i endnu højere grad på Grønland, som jo
man kan se på kortet, er relativt meget større end Færøerne. Der er heller ikke nogen radar der. Så selv hvis det politiske problem på Færøerne bliver løst, så bliver det overordnede militærstrategiske problem i forhold til luftrumsovervågning ikke løst af det. Og grunden til det problem, det er fordi, som ministeren gav udtryk for, stiller spørgsmålstegn ved dansk suverænitet. Hvis man ikke kan overvåge sit eget territorium, hævder man så sin suverænitet? Er man så faktisk en rigtig stat? Og det er jo ikke særlig rart spørgsmål at blive stillet. Og endelig, det sidste knytter sig så til Nordatlantens, det jeg kaldt Nordatlantens nye betydning, men som i virkeligheden er et udtryk for, at man fra NATO's side, og amerikansk, og britisk, og norsk, og fransk side, lægger større vægt på at kunne overvåge, og i sidste ende kæmpe mod russiske ubåde i farvandet, der går mellem Grønland, Island, tværs over Færøerne, til Norge, det såkaldte GIUK Gap. Og der ligger Færøerne, kan man jo sige, relativt centralt. Så det betyder jo så, at der vil være flere militære styrker i og omkring færøsk farvand. Der vil være andre militære styrker i farvandet, end der har været ved, og NATO som organisation vil spille en større rolle i området omkring Færøerne. Så der er altså rigtig mange ting på spil, som skal håndteres fra den danske stat i samarbejde med Færøerne og i samarbejde med Grønland, og som skal balanceres i forhold til, hvor vil man bruge sine ressourcer. Fordi pointen er jo også, at en øget dansk militær tilstedeværelse i samarbejde med NATO og amerikanerne jo også risikerer, og i hvert fald kunne blive brugt som undskyldning fra russisk side i forhold til at anklage Vesten for at militarisere området. Så der er en lang række balancer, der skal falde på plads. Så hvad er konsekvensen? Ja, det er, at den højere militære spænding i Arktis, det udgør et bøvlet problem, for at sige det på godt dansk. Og der er meget på spil, netop fordi de sikkerhedspolitiske målsætninger, fastholde rigsfællesskabet, godt forhold til amerikanerne, lavspænding i regionen, ikke bruge alt for mange penge på forsvaret, ikke nødvendigvis kan realiseres alle sammen på én gang i lige høj grad. Så de skal balanceres, og de bliver sat i spil i forhold til de militære strategiske udfordringer, jeg nævnte tidligere. Politik og militær hænger sammen. Og det forrykker, som hele den her debat jo, og det er, jeg er blevet inviteret herop, hvilket jeg er meget glad for, men den forrykker jo også nogle skrøbelige balancer, nogle kompromiser, nogle sådan plejede det at være logikker internt i rigsfællesskabet. Og derfor der blev de 3 rigsdele jo enige om at nedsætte et udvalg, der netop skal diskutere forsvars- og sikkerhedspolitik, altså under de 3, regeringsledere, der netop skal diskutere forsvars- og sikkerhedspolitik. Og det tror jeg er et udtryk for, at det her er en diskussion, vi kommer til at have et stykke tid, fordi den højere spænding, militære spænding, primært når det handler om militære forhold mellem Rusland på den ene side og USA sammen med sine allierede på den anden side, kommer til at fortsætte og kommer ikke til at gå væk foreløbig. Det var ordene for mig. Tak. Tusind tak, Christian. Det var meget interessant. Vi kunne ta tid til onkra spurningar, men jeg har et spørgsmål. Du skitserer en situation, der går indefra og ud, og udefra og ind, og så videre, og de store magter, eskalering i et specifikt område i verden. Men her fra vores perspektiv, os der bor i Nordatlanten, på Færøerne og Grønland og så videre, vi bliver på en eller anden måde klemt i det her spil. Har vi nogen som helst mulighed, små stater, eller ikke stater, små øer, som ikke er suveræne, til at påvirke udviklingen i den ene eller den anden retning, hvis formålet virkelig er fred og deeskalering? Hvad kan Færøerne og Grønland stille op? Hvis noget som helst? Jamen, jeg tror, at man kan sige, Grønland og Færøerne er virkelig i den samme situation, som Danmark er i. Ikke? Det er, når de store drenge i klassen kommer op og slås, så skal man som lille passe en lille smule på. Ja. Det er også en god strategi nogle gange at vælge en fra de store klasser, som man er venner med. Og det har Danmark jo så også gjort for Grønland og Færøerne.
Men det betyder ikke, at man ikke kan prøve på at dagsordensætte ting. Det betyder ikke, at man ikke kan øve indflydelse. Det betyder ikke, at man ikke kan gøre sin indflydelse gældende. Men det er klart, at hvad skal man sige, højre-venstre begrænsningerne på, hvor selvstændig en politik man kan føre, hvis den ligger langt væk fra andre magter. Det er klart, at den er blevet mindre, samtidig med at risiciene er blevet styrket, eller er blevet større. Ikke? Der er større chance for, at man kommer i en Huawei-lignende situation. I øvrigt, som både er et problem, når man er Færøerne og Danmark. Huawei var jo også et problem i Danmark, ikke? Så man kan sige, på den måde, så er udfordringen de samme. Men hvad skal man sige, den anden side af mønten er jo så også, at fordi regionen er blevet vigtigere for supermagter eller for stormagter, og fordi der er forventninger om øget økonomisk udvikling i regionen, drevet af klimaforandringerne, så betyder det jo så også, at de lande, der er i regionen, er vigtigere. Så det bliver sådan et klassisk på den ene side, på den anden side, svar. Men det betyder bare, at dagsordnerne er ændret, og det rykker højere op på den politiske dagsorden hos centrale stormagter. Og der er vores dilemma, hvis vi forbliver i klasselokalet eller i skolegården, at vi har den største og den stærkeste dreng i klassen, som vi historisk har været venner med i kraft af rigsfællesskabet og NATO og så videre, men vi sælger utrolig mange fisk til en anden stor dreng i lokalet, ikke? Og jeg ved ikke, om der er noget land, måske er der lande i verden, der er mere afhængige af god samhandel med Rusland, men det er utrolig vigtigt for os målt BNP per indbygger. Er der nogen som helst mulighed for at fastholde den her idé om at være neutrale og at kunne navigere sådan, at vi kan forblive venner med de store og farlige drenge i klassen? Er det en option i det hele taget? Jamen, jeg tror i vidt omfang, så tror jeg sagtens, at man kan, hvad skal man sige, fra færøsk side kan hvad skal man sige, blive ved med at få det bedste fra begge verdener. Jeg tror bare, at man måske, men det er jo en risikabel strategi, fordi man risikerer, at man kan blive straffet fra begge sider. Eller der kan i hvert fald blive lagt politisk pres på en fra den danske forsvarsminister, og så bag ved hende NATO, og bag ved NATO USA, i forhold til at tage den beslutning, som man fra dansk-amerikansk NATO-side gerne vil have, man tager. Men man fra færøsk side har jo så skabt et økonomisk afhængighedsforhold til Rusland, som jo så giver Rusland et potentielt pressionsmiddel, som Rusland kunne bruge over for Færøerne. Så det er klart, at situationen er risikabel, men vil Danmark og de andre allierede have nogen interesse i at lægge så hårdt pres på Færøerne, at man for alvor blev presset? Det tror jeg ikke. Har russerne nogen interesse i at fremstå som en bølle i skolegården, der slår på en lille østat i Nordatlanten? Det tror jeg heller ikke. Så jeg, selvom risikoen eller risiciene er større, så tror jeg faktisk stadigvæk, at den balancegang godt kan lade sig gøre. Det kan den måske netop, fordi man er lille. Ja, nemlig. Tusind tak. Spurningar ur salene? Ja, her en herr Ivret, Sjovel, en stort spurning. Tak for det. Tak for det. Jeg hedder Christian Juhl. Jeg kan sidde i Folketinget i Danmark for Enhedslisten, og har lige været rundt på øerne i den sidste uge. Jeg vil gerne spørge, når du siger, at højre og venstre mulighederne begrænses i sådan en situation, især for mindre stater, så vil jeg høre, når forsvars- og sikkerhedspolitik i de her år diskuteres i en stadig mindre kreds, altså i et kontaktudvalg mellem statsministre, for at sige det på dansk, og når en arktisk strategi diskuteres i en meget lukket kreds imellem de tre lande, hvor hverken parlamentarikere eller befolkningen bliver særlig meget inddraget. Hvordan ser du så den situation? Er det en nødvendighed også, ligesom at højre og venstre udsvingene ikke må være for store? Fordi så begynder vi jo lige pludselig at afmontere de demokratiske processer, hvor befolkningen kan sige deres mening, og hvor
parlamentarikerne så også kan tage nogle beslutninger oven på det. Og så begynder det efter min mening at blive ret farligt, fordi der kan komme ret store modsætninger. Og derfor mener jeg også, at befolkningerne i de 3 lande og parlamentarikerne i de 3 lande skal snakke noget mere sammen om de her ting, og ikke lade det foregå i de lukkede kredse. Men hvordan ser du selv på det, når nu du antyder den der højre-venstre begrænsning? Jeg tror, jeg vil starte med en stor udenrigs- og sikkerhedspolitisk udredning, der blev lavet af en dansk ambassadør tilbage i 2016, tror jeg, hvor han sagde, at kongeriget Danmark, altså rigsfællesskabet, var en arktisk stormagt. Ikke? Nej, vi vil rigtig kunne dagsordenen sætte alle mulige ting i Arktis. Jeg tror ikke, der er nogen, der ville kalde kongeriget en arktisk stormagt længere. Måske en arktisk stat, som har nogle rettigheder og pligter, der knytter sig til netop det. Men det er i højere grad sådan traditionelle småstatsvilkår, der gælder, når det fra dansk side handler om Arktis. Det er det, jeg mener med højre-venstre begrænsningerne er blevet mindre. Jeg tror, at det vil være farligt, hvis man dermed også begrænser den demokratiske debat om det, nærmest tværtimod. Jeg tror, man skal styrke den, og en af de ting, som fra mit perspektiv i hvert fald er en af de udfordringer, der er for rigsfællesskabet, det er, at der er 3 udøvende magter, og der er 3 lovgivende magter. Og relationen mellem den færøske regering og det færøske parlament versus det danske parlament og den danske regering versus den grønlandske regering og den grønlandske parlament giver nogle demokratiske udfordringer i forhold til, hvem der skal involveres og hvem der skal høres og hvordan beslutningerne skal træffes. Jeg er helt enig med dig i, at en løsning på det problem er at styrke det parlamentariske samarbejde med regeringerne og mellem de 3 rigsdele. Det kræver situationen faktisk, fordi at vi bliver nødt til at kunne have en åben diskussion omkring de her ting. Tak. Andre under ærespurninger? Rosalno? Okay, så er jeg et spørgsmål. Nu er lagmanden ikke her, men han sagde før, at det kommer ikke til en afstemning i parlamentet. Det er noget, som landsstyret sammen med udenrigspolitisk, eller det der vil svare til udenrigspolitisk nævn, en parlamentarisk komité, vil træffe en beslutning om. Og i forbindelse eller i forlængelse af spørgsmålet og den demokratiske legitimitet og den graden af den folkelige, altså hvor meget et parlament bliver involveret. Lagmand sagde før, at sådan gør man i andre lande, når det kommer til forsvars- og sikkerhedspolitik. Hvad mener du om den udsagn? Vil det ikke være muligt at have et principielt overordnet spørgsmål, som bliver fremlagt i det færøske parlament, uden at kompromittere, altså i forhold til sensitive oplysninger og classified information osv. Vil det være helt uhørt at spørge et parlament, om vi skal have en NATO-radar eller ej? Nej, altså det tror jeg ikke er op til mig at give sådan et klart ja. Eller vi vil gerne have dit synspunkt på det her. Ja, ikke? Nej, men jeg tror, at mit hvad skal man sige, mere abstrakte synspunkt er, at hvis ikke man sørger for at have sådan noget, som vi gør her, nemlig have en folkelig debat og en folkelig forankring omkring sikkerhedspolitiske udfordringer, og omkring hvad der er på spil, og omkring hvordan andre ser situationen. Og det kan godt være en debat, hvor man det handler så om at etablere en debat, hvor man faktisk kan være uenig. Hvis man ikke har den debat, så risikerer man, at beslutninger går ind i det skjulte, og så bliver de illegitime. Hvor man sætter grænsen mellem, hvad der skal være i parlamentet, og hvordan det skal i parlamentet, og hvordan det ikke skal i parlamentet, det skal jeg ikke være den, der bestemmer. Men jeg mener, der er absolut validt hensyn at tage i forhold til at sikre så stor en offentlig debat, som jo så også kan være i parlamentet som muligt. Altså det er da også noget, som vi arbejder med i København. Ja. Super. Nej, du har stillet et spørgsmål, så der. Et meget kort spørgsmål til, og så går vi videre. Du skal lige have en mikrofon. Ja, mikrofon. Ja. Politisk nævn. Du skal lige have en mikrofon. Undskyld. Ja, vi har i Løgtingse et sådan udenrigspolitisk nævn. Ja.
Og det er jo den demokratiske del af det. At snakke om sikkerhedspolitik i offentligheden, det tror jeg ikke, nogen lande gør åbent. Fordi det er også noget med efterretninger mellem landene. Og hvis de ikke stoler på hinanden, så oplyser de ikke om hinanden. Ikke? Og vi ved jo, vi er, og så ellers det generelt, jeg savner lidt historisk. Ikke? Historisk har Færøerne jo oplevet en besættelse under 2. verdenskrig. Ikke? Og så kan man jo vælge, ikke? Hvad har vi? Vi har USA, vi har Rusland og vi har Kina. Det er de valg, vi har. Og jeg vil ikke sige, at nogen af dem er ideelle, men det er dem, vi har. Og så truslen... Og spørgsmålet. Kom til spørgsmålet. Jamen altså, ja, spørgsmålet det er faktisk det der, med den der demokratiske repræsentation, du snakker om, ikke? Ja. Det mener jeg, det er nævntet skal stå for, ikke? Det er der, det foregår. For de valgte... Og har du et spørgsmål? Ja, jamen, jeg mener altså, jeg ikke har nogen spørgsmål. Ja, nej, det ved jeg ikke. Alright, det var en kommentar. Det skal forblive i udenrigs- og i utenlandsnævnene, som det hedder, ikke? Christian Søby Christensen, tusind tak for dit bidrag. Djævlen med en hånd. Tak for det. Alright, så færer vi videre til en granskare av Syddansk Universitet, som heter André Ken Jakobsson. Velkommen til Færøerne. Han granskar og nu har vi hørt det synder om krut og kuler og klassiska kruksførsle, men nu får det handla mer om cyberwarfare og teknologi og kvært den digitala tøyarølten mestjer for utanrygges og tryktar og verjepolitikk. Han granskar i det som heter hybrid warfare, altså flere tottavar høttaner, bei klassiska og moderna kruksførsle. Struje i mittel stormaktnar og trykt i Arktis. Han er reisende granska i hver tryktar politiske implikasjoner det hever at land blir avhengig av hver nøren i mån til handel, innflytning, utflytning og så videre. Altså hvordan det kan ha en spillover-effekt i mån til tryktar politikk. Og han granskar eisne i innsamling av freknartjeneste opplysningen og det som heter, nu skal jeg finne det, Compromised Information Spaces. Og det kan du uddybe, hvad det betyder. Og han hever særligt fokus eisne og rivaliseringsne i midten USA og Kina. Det nødt, så vi er spændt på din præsentation og den efterfølgende debat. André Ken Jakobsen, velkommen til, og vær så god, djævlen en hånd. Mange tak. Jamen, jeg vil ligesom Christian før mig sige mange tak for invitationen, og jeg synes også, det er helt fantastisk, at man har det her arrangement. Det handler jo sådan helt grundlæggende om, at Færøerne også skal have en forståelse af sig selv som en forsvars- og sikkerhedspolitisk spiller. Og vi har også hørt i dag, at det er noget, der ligesom er på vej. Jeg er så heldig, at Christian han allerede har taget det øverste billede, fordi det skal sådan set illustrere de der to samtidige spil, der foregår. Altså der er noget pres, der foregår udefra. Der er rigtig meget af det, som vi ikke helt selv kan kontrollere så meget. Men vi kan i hvert fald i en vis grad kontrollere, hvordan vi reagerer på det. Vi kan kontrollere i en vis grad, hvilken betydning det skal have i både vores nationale samfund og i rigsfællesskab som sådan. Og derfor så har jeg meget passende, synes jeg jo selv, lagt stormagternes pres oven på rigsfællesskabet, og så må vi jo så se, om det bliver til en for alle og alle for en, fordi det er sådan set det, som mit oplæg kommer til at handle om i dag. Men det sker ud fra en vinkel af det, som man kan kalde hybrid krigsførelse. Jeg har valgt at kalde det hybrid trusler mod rigsfællesskabets informationsrum. Og informationsrummet, det er jo det, som vi har nu her iblandt os. Det udgøres af mange forskellige aspekter. Det udgøres af infrastruktur, altså der skal være noget, hvorpå vi kan kommunikere. Det kunne for eksempel være telefonlinjer, data. Og så er der det, der foregår mellem os her lige nu. Altså der er jo en form for politisk diskussion, der finder sted. Det er det informationsrum, som jeg vil tale om. De vilkår, der omgær det.
Jeg har sat en udfordring op for rigsfællesskabet. Den gælder ikke kun for rigsfællesskabet, den gælder også for Færøerne alene, den gælder for Grønland, den gælder for Danmark. Jeg siger, at den største udfordring, som de her hybride trusler mod informationsrummet udgør, det er mod vores strategiske integritet. Og jeg har forsøgt at lave en lille sådan, husmandsdefinition af, hvad strategisk integritet egentlig er for en størrelse. Og det handler simpelthen om evnen til, at vi kan træffe vores egne sikkerheds, men i det hele taget politiske beslutninger. Og det vil sige, at vi som rigsfællesskab kan træffe nogle beslutninger, og at vi som de nationale parlamenter kan træffe beslutninger, som vi selv står inden for, og som ikke underlægges illegitim pres. De hybride trusler udgør så, og jeg kommer frem til, hvad hybrid er, det lille skema nedenunder, udgør så af noget, der forsøger at undergrave den her evne til at træffe de her beslutninger. Det er noget, som ofte udgøres af tvetydige handlinger. Det vil sige, at vi kan ikke helt forstå, at det måske er en fjendtlig handling, der foregår. Det kan også være, at det først viser sig om 2 år, at der faktisk var en eller anden bagtanke bag det her. Så det er noget, der er meget, meget svært at identificere, nogle gange i hvert fald. Og jeg kommer ind på nogle eksempler lidt senere. Ofte så vil det være det, der foregår under tærsklen for konventionel krig, men alt det, som Christian han har talt om lige før, det kan også være en del af det, hvis det er, hvis vi kommer ind i en eller anden form for militær konfrontation. Der er vi heldigvis ikke nu. Så har jeg forsøgt at lave sådan en lille oversigt. Figuren har jeg tyvstjålet fra den her udgivelse, som I også selv kan finde. Derfor har jeg lagt en henvisning hen til den. Men det hybride handler simpelthen om, at man bruger forskellige magtinstrumenter på samme tid. Og her der er det så opgjort som, at man for eksempel kan kombinere militær magt, politisk magt, økonomisk magt, civil, informationssfæren osv. Så den her stat, som godt kunne tænke sig at presse en politisk beslutning igennem, kigger simpelthen på, hvad har jeg i værktøjskassen? Jamen, der har jeg for eksempel en militær magt. Det er noget, som de stater, der ligger tæt på Rusland, de oplever en gang imellem, at man for eksempel flexer musklerne med store militære øvelser tæt op mod grænserne. Det kan jo være ret skræmmende. Man kan også have en økonomisk magt. Det kunne for eksempel være, hvis man nu for eksempel eksporterer mange fisk til Rusland, så vil det jo stå klart, at Rusland har en eller anden form for økonomisk magt, som kunne gøre gældende over for Færøerne. Det man så gør, når man teoretiserer det her, det er, at man kan se, at der foregår en eller anden form for synkronisering af de her forskellige magtinstrumenter. Og det gør man på en måde, som er særligt skræddersyet til de samfund, som man gerne vil forsøge at påvirke. Fordi de samme værktøjer duer ikke nødvendigvis mod Danmark, eller Færøerne, eller Tyskland, eller Ukraine. Så man skal have en forståelse for, hvad der gør sig gældende. Man skal have en forståelse for, hvad det er for nogle særlige magtinstrumenter, man kan gøre brug af her. Så kan man skrue op og ned for dem. Man kan kombinere dem på forskellige måder. Det, der er den store udfordring, det er rent faktisk at finde ud af, at det foregår. Altså, for det kan være meget, meget svært at se, især når det er, man bruger de her forskellige værktøjer på samme tid. Det er en lidt kompleks sag, og det bliver ikke mindre kompleks af den her figur. Men det er sådan set for at understrege, hvor komplekst det kan være. De her hybride angreb forsøger ofte at finde svagheder i de samfund, hvor man forsøger at påvirke den politiske beslutning. Og det er derfor, at det endemålet herovre, target, altså målet for de her angreb, handler simpelthen om politisk beslutningskraft. Altså i hvilken grad er vi i stand til at have den her strategiske integritet, hvor vi træffer beslutninger på vores egne vilkår, uden illegitim påvirkning. Men det er der jo selvfølgelig nogle stater, også ikke-statslige aktører, der forsøger at presse for eksempel Færøerne eller rigsfællesskabet i det hele taget, til at træffe nogle beslutninger, som kommer dem til gode. Og det kan man så gøre gennem et væld af værktøjer i de forskellige domæner, og så er det faktisk også en rigtig god idé at have en idé om, hvad det er for en type aktivitet, vi ser. Fordi det kan godt være, at den ligger helt op, når man ser activity, som bare en eller anden form for påvirkning. Og så kan det eskalere helt ned til, at man måske opfatter det som en form for krigshandling. Jeg kommer tilbage til den her figur lige om lidt, fordi så vil jeg prøve at applicere den en lille bitte smule på det, Færøerne har været udsat for. Men når jeg taler om det her informationsrum, som vi gerne skal kunne træffe nogle politiske beslutninger inde i, sikkerhedspolitiske beslutninger især, jamen så handler det om at kunne afkode det for de aktører, der gerne vil påvirke det her. Det her er en historie, som jeg mener slet ikke har fået den opmærksomhed, som den egentlig burde have.
Det er fra sidste år, hvor der var den her store database, som blev lækket på nettet, hvor der stod opført de her over 700 danskere i. Der er også færinger, der er også folk fra Grønland. Forskeren, der har kigget det her igennem, og som har lagt den her lækkede kinesiske database ud, han siger faktisk, at i forhold til, hvor mange mennesker der findes på Færøerne og Grønland, så er det en af de højeste forekomster. Så det vil altså sige, at der ser ud til relativt set at være en særlig interesse fra kinesisk side, i hvert fald ifølge det her læk af den her database, som har forsøgt at skrabe informationer fra for eksempel Facebook, LinkedIn, men også at samle informationer fra andre steder fra, på rigsfællesskabet og på Grønland og Færøerne især. Og det vi ved, det er, at chefen bag det her kinesiske firma, som påståeligt er privat, men som har forbindelser til de kinesiske efterretningstjenester, jamen han har simpelthen tilskyndet til det, som han selv kalder hybrid krigsførelse på det kinesiske sociale medie WeChat, hvor han quote, altså citeret, siger, at hans firma kan hjælpe til manipulation af den offentlige holdningsdannelse. Hvem er det, der optræder? Jamen, det er simpelthen folk fra mange forskellige lag, men det er også interessant nok mennesker, som ikke har en online tilstedeværelse. Det gør det jo interessant, fordi hvor de oplysninger så kommer fra. Men det er jo i hvert fald en måde, hvorpå man kan forstå det informationsrum, som man skal ind og påvirke. Så der er nogen, der har en interesse. Det har de i hvert fald i Kina, det ved vi. Så vil jeg kort lige tage den her 5G-problemstilling op, som Færøerne jo har været udsat for, og den kender I alle sammen til hudløshed sikkert. Så derfor så vil jeg ikke gennemgå den, men I er jo selvfølgelig godt klar over, at der var den her skærmydsel med involverende den kinesiske ambassadør og Huawei. Og hvis man skal prøve at tage den her meget forvirrende figur til indtægt for en analyse, ikke? Jamen hvad er det så for nogle værktøjer, der egentlig var i spil her? Hvad er det for nogle konsekvenser? Altså sådan som jeg ser det, hvis man så tager udgangspunkt i, at amerikanerne mener, at Huawei er under indflydelse af, hvis ikke rent faktisk en eksponent for det kinesiske militær, jamen så er det både en ikke-statslig og statslig aktør på samme tid. Vi ved, at den kinesiske ambassadør var involveret i det her. Det er en klar statslig aktør. Så man har forsøgt at blande nogle af de her forskellige magtinstrumenter, man havde. Jeg har opremset nogle af de værktøjer, som jeg mener var på spil her. Den jeg har så fremhævet, det er det her med at udnytte sociokulturelle spaltninger. Altså det her med, at man kan skabe problemstillinger internt i de samfund, som man gerne vil angribe. Og det mener jeg, hvis det lykkedes at få Huawei valgt på baggrund af den her form for kompromittering, afpresning, jamen så var det bare fantastisk. Hvis det ikke lykkedes, jamen så var man allerede i gang med at spille, København og Tórshavn ud mod hinanden for eksempel. Fordi hvor skal den beslutning ligge henne? Det var lige pludselig en ny problemstilling. Så det er de her kiler, jeg taler om i den strategiske integritet, og det er noget, der også kan spille over andre steder, fordi det hele tiden handler om, hvor skal beslutningskraften egentlig ligge henne. Og på 5G, jamen umiddelbart så selvfølgelig skulle den ligge i Tórshavn, men lige pludselig blev det til et sikkerhedspolitisk spørgsmål, fordi at der var rigtig mange andre ting, der gjorde sig gældende. Så derfor så mener jeg, at det var et klart udtryk for et hybridangreb, som Færøerne var udsat for. Og det hjælper at have den her forståelse for det, fordi så ved man, hvad det er, man ser. Man ser det ikke nødvendigvis, hvis man ikke forstår det inden for den her ramme. Så har jeg lige korte eksempler på de her kiler, som jeg i hvert fald har observeret dem. Der var det her berømte brev om, at amerikanerne skulle hjælpe økonomisk til at facilitere en uafhængighedsafstemning i Grønland. Det var falsk. Der var nogen i den danske debat, der mente, at det var måske russerne, der stod bag. Det er jeg faktisk ikke helt så sikker på. De afviser det jo selvfølgelig selv. Der er mange, der har interesser i det her. Og skabe splid i rigsfællesskabet, skabe splid i forhold til amerikanerne. Russerne afviste selvfølgelig. Så er der en verserende sag lige nu, også involverende Grønland, som handler om, at TV2 rent faktisk lavede en fake news historie. Det er en ret alvorlig sag, altså en meget alvorlig sag faktisk, om at Muttebee Egede var inhabil i nogle politiske handlinger, han foretog sig. Den historie var blevet afvist tidligere. TV2 kørte den alligevel. Og det gjorde lige inden valget, hvilket sådan set kunne have risikeret integriteten af den her valghandling. Altså nu endte det med, at Muttebee Egede alligevel blev valgt, men det er en meget, meget alvorlig sag. Og der er også måske nogle udenlandske interesser på spil. Det kan man kun gisne om indtil videre. Det sidste eksempel her
ganske kort, det er, hvor effektivt det her egentlig kan være. Det er fra den amerikanske valgkamp i 2016. Det er noget af det, som de amerikanske efterretningsmyndigheder de offentliggjorde i den her undersøgelse af, hvad der egentlig foregik i forhold til russisk påvirkning af det amerikanske præsidentvalg. Her fik man ved at oprette 2 forskellige Facebook-grupper rettet mod 2 forskellige politiske formål. Folk på gaden, der var klar til at slås. Altså, der var dødstrusler involveret, FBI var involveret osv. Det kostede $200 at lave de her grupper, det er jo selvfølgelig gratis, men at promovere dem og få folk til rent faktisk at møde op. Og det sad de og hyggede sig med i Rusland. Der var ikke en eneste organisk fiber i den her politiske mobilisering. Så det er altså en måde, hvorpå man kan gøre det på. Det er et konkret eksempel. Og så er der selvfølgelig nogle modforanstaltninger. Det skal jeg ikke trætte jer med, for jeg har brugt min tid, tror jeg. Men jeg kan anbefale at læse den rapport, jeg lavede, da jeg faktisk arbejdede samme sted som Christian. Så har jeg nogle observationer om det her også i ræson. Ja, mange tak. Tusind tak. Meget interessant. Jeg har det spørger bare ved igen. Det er i hvert fald for mit vedkommende sådan meget nyt og lidt uoverskueligt. Hvad betyder den her fagre nye verden for et lille land som Færøerne? Er der nogle spørgsmål fra salen? Alright, så har jeg et spørgsmål. Hvad betyder, nu har vi selvfølgelig på Færøerne igennem måske 2 eller flere år diskuteret den her Huawei-beslutning, som nu er truffet. Hvad betyder det for Færøernes situation i hele det her geopolitiske magtspil, at vi fravalgte Huawei til fordel for Ericsson? Hvad betyder det? Det var en geopolitisk og politisk meget, meget klog beslutning. Og det ser man også i kraft af, at amerikanerne har lagt meget, meget pres på deres allierede rundt omkring i hele verden. Og det er simpelthen, at det er en alliancepartner, som siger, her har I virkelig et alvorligt sikkerhedspolitisk problem. Både for os som alliancepartner, men også for jeres egen sikkerhed i forhold til informationsrummet. Og noget jeg faktisk ikke lige kom ind på, det er, at der er jo ekstremt store sårbarheder i at have de her avancerede telekommunikationsnetværk. Der er en rapport fra det hollandske selskab KPN, som ligesom TDC eller Færøsk Tele heroppe brugte Huawei. Og de var i tvivl om, hvorvidt de kunne stole på dem, for de har bare lagt det hele ud. Det her det er noget, som Capgemini, som et ekstern konsulentniveau, bureau lavede tilbage i 2010, som sagde, kineserne, altså Huawei, har fuldstændig kontrol over det hele. De har adgang til alt. De har adgang til politiske telefoner, også til premierministeren i Holland osv. Der var ikke noget som helst styr på, hvor grænserne egentlig lå på, hvad det her, altså Huawei egentlig havde adgang til. Altså, det var så alvorlig en rapport, at den blev gemt væk, og den er først lige blevet offentliggjort nu. Ikke med god vilje fra teleselskabet selvfølgelig, men de var klar over, at de kunne simpelthen gå konkurs, hvis det var, de vidste, altså hvis det blev kendt. Så der er så store sikkerhedsrisici ved det her, at det er helt grundlæggende for et lands sikkerhedssituation og digital sikkerhed fremadrettet, hvem man vælger til det her. Og jeg tænker, et lille land som Færøerne, der er et spørgsmål der. Jeg afslutter lige mit spørgsmål. Et lille land som Færøerne, som ikke engang er en suveræn stat. Hvad skal vi gøre? Helt konkret, helt praktisk, helt teknisk. Hvad koster det? Hvad skal vi gøre? Hvad kan vi gøre for at beskytte os både imod de der eksempler, som du nævner, hvor man prøver at forme public opinion i et land, i en valgkamp, men også i forhold til cyberangreb, i forhold til, jeg ved ikke, altså at hvis man angriber energisektoren eller sundhedssektoren eller et eller andet. Hvad skal vi gøre? Hvad kan vi gøre? Altså, man skal jo selvfølgelig tage den byrde på sig selv. Altså, man har jo et ansvar for selv at sikre den sikkerhed. Men, vil jeg også mene, det er sandsynligvis ikke noget, som Færøerne kan løfte selv.
Altså det kræver simpelthen et samarbejde med Danmark, med Center for Cybersikkerhed, med de danske efterretningstjenester. Det er sådan, jeg ser det, for der er simpelthen ikke en kapacitet, og jeg tror ikke på, at Færøerne selv kan løfte den opgave. Altså helt alvorligt. Så jeg vil mene, at der bliver nødt til at være en form for en integreret og øget støttefunktion fra de danske efterretningsmyndigheders side. Og hvad er, jeg ved ikke om du er den rigtige, jeg kunne spørge en masse andre folk i det her rum. Hvad er dit indtryk af cybersikkerhed på Færøerne lige nu? Er det hvor er vi henne? Det tør jeg ikke sige. Det tør jeg simpelthen ikke sige, fordi det ved jeg ikke nok om. Og jeg har sagt, at Google Translate må gerne komme til Færøerne også, så jeg kan vide mere om det. Ja. Alright, det går videre. Er der nogle spørninger? Ja, her. Bjarne, hørte det udvarsmål, det er så trobult at sige dit navn ordentligt, men jeg er klar med vel. Bjarne Karasson Pedersen, Joshua. Tak for det. Nej, jeg tænker, nu taler vi om efterretningstjenester og den her informationskrig, der er imellem landene. Og du taler lidt som om, at det her er en ekstern trussel, som vi skal være på vagt overfor. Men for et par måneder siden, tror jeg det var, der kunne den danske efterretningstjeneste hos Forsvaret afsløre, at man havde hjulpet amerikanske efterretningstjenester med at spionere på top-embedsmænd og politikere fra Norge, fra Frankrig, fra Tyskland. Altså danske allierede og medlemmer af EU. Når man ved det, hvordan skal man kunne overbevise færinger om at have tillid til det danske forsvar og den danske informationsefterretning, når man ved, at det er tilfældet? Fordi det har været grundlaget for hele debatten omkring Huawei versus Ericsson, at man har tænkt, nej, men det er nogle lande, der har onde hensigter, og der er nogle lande, der har gode hensigter. Det bliver lidt sådan udfordret, i hvert fald, når man tænker over det. Hvordan skal færinger have tillid til, at den danske stat prøver at forsvare færøske interesser i det henseende? Tak. Altså, der er jo meget politik i det, og umiddelbart så vil jeg jo synes, at det er jo også en opgave for den danske stat at sikre Færøerne sikkerhedspolitisk. Så altså, det er jo simpelthen en bunden opgave. Så på den måde, så må man jo have en eller anden form for tillid til, at det er det, der foregår. Men du er fuldstændig ret i, at i det her efterretningsspil, der er det meget, meget svært at stole på nogen, og reelt set, så skal du måske ikke stole på nogen, men der er nogen, du skal være villig til at vise større tillid end andre. I hvert fald i forhold til, hvilken adgang de får. Fordi Færøerne kan jo ikke lave deres egen 5G-kit og sætte op. Altså, de bliver nødt til at købe dem fra nogen. Det gør Danmark også. Altså, reelt set, så var det et kæmpe problem, hvad man egentlig skulle købe det her fra, hvis ikke man skulle købe det fra Huawei. Det er et verdensomspændende problem, fordi lige pludselig så var der en masse lande, som ikke ville købe det fra Huawei. Hvor skulle de så få det hen? Det var meget, meget heldigt, at Ericsson for eksempel var leveringsdygtig og kunne skrue op for produktionen af det. Ikke? Men i bund og grund så handler det om tillid. Fordi at den tekniske kontrol er ikke længere mulig. Altså det vil jeg mene. Det er simpelthen ikke teknisk muligt at kontrollere, om det udstyr lægger information. Så handler det om, i hvilken grad man er villig til at lægge information til nogen. Spørgsmålet er så bare hvem, ikke? Ja. En spørning her, Astrid. Ja, mange tak for dit spændende oplæg. Jeg hedder Bittler, og jeg vil bare lige spørge, du nævner Google Translate i en sidebemærkning, som om at det vil være godt for Færøerne. Er det ikke lige omvendt, det at udlændinge netop ikke har adgang til vores sprog endnu, at det er en slags værn? Jeg vil tro, at det beskytter Grønland, at der ikke er Google Translate. Så det er lidt overraskende, du siger på den måde. Eller hvad? Ja, det vil jeg faktisk gerne anerkende. Det var en ganske egoistisk betragtning i forhold til, at jeg gerne vil vide mere, men du har faktisk fuldstændig ret. Altså, det er fuldstændig rigtigt, at det er meget, meget svært for udenlandske aktører at vide og sådan få en fornemmelse af, hvad der foregår. Ikke? Og det er også derfor, at den her database, som jeg talte om før, selvfølgelig forsøger at sådan lave en protokol over, hvad det er for nogle mennesker, der er interessante, og så vide mere om dem. Så på den måde har du ret. Men altså, der er jo både fordele og ulemper ved de her ting, og jeg tænker, at det vil i hvert fald være rart for rigsfællesskabet som sådan, at kunne dele information mere, altså også for at skabe en større interesse i det her. Men altså, du har ret, hvis man skulle tage sikkerhedshatten alene på. Ja. Tak. Flere spørninger, Shalman?
Ja, nej, du har haft en chance. Der er et spørgsmål hver. Før vi går videre, så har jeg et sidste spørgsmål, fordi jeg står heroppe, jeg er meget privilegeret. Måske lidt i forlængelse af både det, som du siger, og det, som du siger. At måske er der en udbredt opfattelse på Færøerne af, at måske kan det her bruges imod os. Altså fordi du nævner Huawei, men Cambridge Analytica-skandalen viser jo også, at truslerne ikke kun kommer fra Kina. Det kan sagtens være masse data, der bliver brugt internt i Vesten for at flytte den offentlige opinion i den ene eller den anden retning. Igen det her med at bare holde sig udenfor. Og sige, fint, vi kører tingene selv her. Vi gider ikke gå ind i alle de her nye politiske og virtuelle virkeligheder, som hvor verden virkelig presser sig på. Ikke? Mm-hmm. Jeg ved ikke, om jeg har et spørgsmål, men kan du følge den skepsis, den opfattelse, som kunne være i Grønland på Færøerne i forhold til at skulle dele data og uddelegere en masse sensitive oplysninger til et andet land, som i visse situationer er på den anden side af bordet, når vi har modstridende interesser. For eksempel var der en fiskerikonflikt for nogle år siden, hvor EU og Danmark boykotter Færøerne, hvor vi ikke er, selvom vi er i et rigsfællesskab, så er vi nogle lande med forskellige rivaliserende interesser. Og der var der et land, som købte vores fisk efter den boykot, det var Rusland. Ikke? Kan du følge den skepsis, den tankegang? Ja, altså der er to ting i det, synes jeg. Det første, det er det her med, hvordan man bruger data, og så hvordan vi egentlig kan tillade den politiske diskussion. Det handler jo om, at man har en forståelse for, hvem der egentlig er legitime deltagere i debatten. Ikke? Og der vil jeg jo mene, at for eksempel altså kinesiske aktører er sandsynligvis ikke nogen legitim deltagere i en færøsk valgkamp. Russiske folk på Facebook er sandsynligvis heller ikke nogen legitim deltager i en færøsk valgkamp. Men det er jo ikke ulovligt som sådan. Men altså, det er noget, man skal have sig for øje i hvert fald. Også fra nyhedsmedier og den slags. Altså, hvordan man eventuelt kan blive brugt, apropos TV2. Ikke? Ja. Det andet er det her med informationsdeling. Og ja, det har jeg fuld forståelse for. Og der kan jeg også godt forstå, hvis man holder visse ting ind til kroppen. Altså det bliver man nødt til. Sådan er det jo også i efterretningsverdenen. Det er jo en købmandsleg. Altså at man deler ikke alt, hvad man ved. Og det er sådan set også okay. Men altså det er jo fra sag til sag, og det er jo politisk hver gang. Så det er meget svært. Og altså det kan man ikke sætte principper op for, vil jeg mene. Super. Jeg siger tusind tak for den meget interessante præsentation. Og så går vi videre til det sidste oplæg, før vi tager en pause. Tusind tak. Djævn en hånd. Okkar næste lodtakere er Mikael Clausen Toft fra Arktisk Kommando i Førjun, forbindelseselement Førjar, som det heter. Han har arbejdet i cirka 25 år i danske hæren, eller danske vergene. Han har gjort tjeneste med lande i Kosovo og Afghanistan, og han har haft imisk leierstørv i danske hæren, og undervist av danske forsvarsakademien. Han reisende ved stabsofficerer til hovedstøyene til NATO i Holland. Og han er reisende ved knytter at danske vergemaleranen i samband med danske utkastet til krutjene bæg i Afghanistan og i Irak. Mikael Clausen Toft, velkommen. Djevjon en hånd. Tusind tak for introduktionen. Jeg må også beklage, at det her så kommer til at foregå på dansk. Mit færøske er simpelthen ikke blevet godt nok, selvom jeg har været her siden april, så det må jeg jo se at få gjort noget ved. Christian og André har ligesom taget os ud i verden. Det jeg nok kommer til at gøre nu, det er at zoome en lille smule ind på Færøerne og hvad forsvaret foretager sig her, og hvordan vi løser opgaverne.
Og det betyder også, at selvom jeg jo står i uniformen og gør det med glæde, så udtaler jeg mig altså kun på vegne af forbindelseselementet. Ikke for eksempel på vegne af forsvarschefen og nedad i systemet. Så der er måske lidt grænser for, hvad jeg kan svare på. Og det kan også godt være, at I kan finde på snedige spørgsmål, som jeg af klassificerede årsager heller ikke kan svare på. Det må I så leve med, og så lad os se, om ikke vi kan styre udenom det. Men her er lidt om det, som jeg gerne vil sige noget om, fordi håbet herfra er sådan set, at med mit indlæg, at jeg kan give jer et indtryk af, hvad er det, vi laver, og hvordan gør vi det? Sådan så, at der ikke er nogen, skal man sige, så lidt tvivl som muligt i hvert fald, omkring hvad forsvaret egentlig foretager sig i dag. Og det må vi så se, om man kan komme i mål med det. Lidt omkring udviklingen, og hvis der er nogle studerende, der ser med eller er til stede, så bare sige, at den graf vil ikke blive godkendt nogen steder på noget studie, men den skal dog vise en trend i forhold til forsvarets tilstedeværelse her på øerne. Historien starter ikke i 61, men det har jeg bare valgt, fordi i 61, der blev Færøernes Kommando oprettet, og så i 63, der får vi radaren, og derved kommer der også en flyvestation, og derved øges antallet af ansatte fra forsvaret. Men siden 63, så går det stille og roligt nedad, sådan så at vi i 7 får nedlagt radaren, og i 12 bliver så Arktisk Kommando, som jeg repræsenterer, oprettet. Og største del af Arktisk Kommando, bare hvis man er i tvivl, den ligger jo på Grønland. Og så er der så et element her på Færøerne, som så at sige er resterne af Færøernes Kommando. Færøernes Kommando og Grønlands Kommando blev lagt sammen til Arktisk Kommando. Og endelig har vi også en afdeling i København. Men nu er vi altså nede på 6 personer. Nogle af dem kan I se på billedet der. 6 fastansatte, som befinder sig i kontorer nede ved MRCC, hvor Edvard jo er daglig leder der, som vi har et godt samarbejde med. Men blot at give et indtryk af, hvad er det, vi taler om, når vi siger forsvaret i dag. Og hvis det er så at sige på landjorden, jamen så er det vores kontor ved siden af MRCC, som vi heldigvis bor dør om dør med. Vi har en antennestation på Bøtterhagen, og så har vi en helikopterhangar ude på Vagar Lufthavn. Det er omfanget af forsvarets landmæssige tilstedeværelse i dag. Og de opgaver, vi er sat til at løse, dem har jeg taget med her. Der er nogle primære, og der er nogle sekundære. Og det, jeg har forsøgt at skitsere med den røde farve, det er de opgaver, som vi i hovedsagen gør noget ud af. Fordi ja, vi skal være klar til at lave eller gennemføre et militært forsvar af Færøerne, men nej, det går der ikke ret mange minutter af min tid med, i hvert fald ikke pt, og godt for det, kan man sige. Så det handler rigtig meget om at overvåge det færøske territorium og hævde suveræniteten, sådan som Christian også var inde på. Altså hvis ikke man gør det fysisk, hvad er man så, altså har man så suveræniteten, kan man sige, ikke? Og så er der så, nu sagde jeg ikke noget med støtte til de danske skibe og fly, men det er sådan set en væsentlig opgave, som jeg kommer lidt tilbage til. Men de sekundære opgaver, og det er jo kun sekundært måske set med forsvarets øjne, fordi i et færøsk perspektiv, der kan man måske nok sige, at de burde have stået et lidt andet sted på den her slide. Dialogen med danske og færøske, og her jo især de færøske myndigheder, er helt afgørende for os. Og det er der, jeg bruger mit krudt først og fremmest. Fordi hvis der er noget, vi ikke er interesseret i, og det ligger så vel også i tråd, håber jeg, med den politiske udvikling, så er det overraskelser, altså set fra forsvarets synspunkt, i forhold til de færøske myndigheder. Det har vi ikke brug for. Vi har brug for en tæt dialog, sådan så at man her på øerne udmærket ved, hvordan vi gør og hvad vi tænker at gøre. Og det har vi en tæt og løbende dialog om. Så er der det her med fiskeriinspektionen. Den har jo været lidt på pause på grund af covid, men det er også noget, vi har et skarpt fokus på at genoptage, og hvor vi jo støtter de færøske myndigheder. Og det er også en vigtig pointe, som der står, støtte til civilsamfundet. De fleste områder, og det er jo lidt modsat i forhold til Grønland, de er jo hjemtaget her til Færøerne, så der er vi bare i en støttende funktion. Og det bidrager vi selvfølgelig gerne til efter bedste evne, men covid har virkelig lagt det ned her, i hvert fald sidste halvanden års tid.
EOD, Explosive Ordnance Disposal, ikke? Det er, hvis folk har til oversbleven fra nytårsaften, eller lidt for meget fra jagtturen, der ikke lige blev sprængt, eller brugt, hedder det, så tager vi det. Det vil sige, det gør politiet, og så får vi det, og så tager vi os af det, så det kommer væk på en sikker måde. Search and Rescue, det er jo også noget, vi rigtig gerne bidrager til. Det vil sige, det gør vi jo ikke rigtig gerne, men hvis behovet er der, så er vi klar til det også. Nederst står der repræsentation, den fylder måske ikke så meget, men alligevel gør den, for det er faktisk vigtigt for os, og derfor er jeg også rigtig glad for at være blevet inviteret her i dag, at vi så at sige bliver forstået rigtigt, så vi gør, hvad vi kan for at åbne op for det færøske samfund og myndigheder, sådan så at der ikke er nogen mistillid, i hvert fald mindst muligt, eller utryghed, eller hvad det nu måtte være. Så faktisk fylder repræsentation måske mere, end man skulle tro, når nu det står nederst. Nu har jeg meget egoistisk sat vores eget mærke i midten her. Men i realiteten kunne rigtig mange af de andre, der står derude, lige så vel have stået inde i midten. Så nu er det kun fordi, jeg står på talerstolen, at jeg har sat mig derind. Jeg har taget den her med blot for at vise, at vi sidder, jeg prøver i hvert fald at vise med den, vi sidder ikke bare og pakker sammen nede ved siden af Edvard og gemmer os. Vi prøver faktisk at være sådan relativt udadvendte, og netop sørge for, at der er en god og tæt dialog. Og det er jo selvfølgelig især fordi, at hvis behovet måtte opstå til søs, især i forhold til search and rescue, men det kunne være alt muligt andet, det kunne også være eftersøgning til lands for den sags skyld, jamen så har vi allerede etableret forbindelserne og kender hinanden og er vant til at arbejde sammen. Så det er det handler om. Grunden til, at Nuuk er lidt større, det er fordi, at altså bare for the record, ikke? Jeg kan ikke løbe fra, min chef sidder i Nuuk, så hvis chefen siger noget i Nuuk, så bliver jeg nok nødt til at tage mig af det. Men ellers så kan man sige, at sådan en som udenrigstjenesten fylder rigtig meget. Rigsombuddet, det danske rigsombud, fylder også rigtig meget. Så er der en af dem, der måske springer lidt i øjnene. Den sjove farvelade, hvor der står øvrige. Og så må man sige, hvad er det for noget? Og hvad betyder udlandet i den sammenhæng? Øvrige dækker over, at der er sikkert nogen, jeg har glemt, og sliden blev for utydelig, hvis jeg tog alle med. Men udlandet her, det er, hvis, og det har I jo set, når det sker, hvis vi har et fransk, eller et engelsk, eller amerikansk orlogsfartøj, der kommer, jamen så er vi også med og så at sige byder velkommen og sørger for, at de møder både os og samfundet, sådan skal vi sige, på en hensigtsmæssig måde. Hvad vi nu kan gøre for at hjælpe i den sammenhæng. Så det er det, den gule farvelade dækker over. Hvad har vi så at gøre med, hvis vi skal være sådan lidt i øl og cigarer? Og nu har jeg taget kapaciteterne med her. I princippet kan man sige, at der burde ikke være nogen overraskelser. Det, der er vigtigt at sige, er, de er jo ikke alle sammen på én gang. Slet ikke. At det, der er intentionen, kan man sige, det er, at vi har et af ekspeditionsskibene omkring os, men ellers noget af det andet. Og det er også fordi, ekspeditionsskib har helikopteren med, som er rigtig kapabel og en god kapacitet for os. Lige for tiden, der er det faktisk inspektionsfartøjet Knud Rasmussen, som går til kaj her ved Vestmanna. Han har formentlig gjort det nu, men det kan altså også være sådan en, I kan opleve at se inden fra land, som sejler rundt derude. Og så en gang imellem, så er det rigtigt, så får vi også besøg af en af fregatterne. Og i den sammenhæng, så vil I muligvis opleve, at de træner derude og sejler forbi hinanden, og hvad de nu gør, sådan nogle søfolk der. Som jeg dybest set ikke har super meget forstand på, men jo gerne hjælper dem med. Flyene kommer også forbi, det tænker jeg ikke, at I lægger ret meget mærke til. Men en gang imellem, og det er især når de går til og fra Grønland, så benytter vi dem også primært faktisk til fiskeriinspektion og suverænitetshævelse. Så laver de lige en overflyvning. Ikke over land, det er sådan set ikke land, der er særlig interessant, men i forhold til det færøske farvand, fiskerizonen der. Som sagt, så er vi jo henne ved at være primært i en støttende rolle, så de færøske kapaciteter er vigtige at få nævnt. Det man kan måske hæfte sig ved, I kender jo sikkert alt det her, men man kan jo godt se på de her 2 slides, at de færøske kapaciteter er en smule mindre og af en anden størrelse. Den store forskel er måske, at de mennesker, der betjener de her fartøjer og helikopterne, de er jo vanvittigt kompetente. Vores besætninger, de ligger og roterer og skifter. De her, de laver stort set ikke andet. Så derfor så er vores støtte også relativt begrænset, især når vi taler search and rescue, og det er jo selvfølgelig en god ting.
Men samtidig er det også rigtigt, at for eksempel på et ekspeditionsskib, jamen der har vi læge, vi har et lille infirmeri, så hvis behovet altså opstår, jamen så er det, at vi kan hjælpe til på den måde også. Og så har vi altså mulighed for at tage helikoptere ned. Vi kan også tage de færøske helikoptere ned, få dem tanket på vores skibe, og så kan de flyve videre. Så det samarbejde er jo relativt vigtigt og stærkt, hvis der måtte ske noget til søs. Blot nogle, så at sige, stemningsbilleder for, at det ikke skulle blive alt for kedeligt alt sammen. Et forsøg på at vise, hvordan vi løser nogle af opgaverne. Jeg skal ikke trætte jer med det hele, men altså, I kan i hvert fald se Jenis Avrana der ombord på fregatten Ivar Huitfeldt, og han har også været på andre skibe og vil komme det i øvrigt. Samtræning med search and rescue fartøjerne rundt omkring, og så videre derudad. En sidste ting, jeg kort vil nævne, og det har ikke så meget med sikkerhedspolitik at gøre, det er jo mere for at beskrive vores rolle, men altså veteransagen er jo også noget, som vi er optaget af. Der findes omkring 60-65 færøske veteraner, og der er vi jo rigtig glade for, at Tórshavn Kommune som den primære driver også inviterer ind for på flagdagen og så at sige hylder de mennesker og deres indsats. Det var sådan set det, jeg ville fortælle jer omkring, hvad vi laver og hvordan vi løser det. Og så vil jeg selvfølgelig meget gerne tage spørgsmål i det omfang, jeg kan svare på. Tak. Tusind tak for et interessant oplæg. Vi får bare beint til spurningar. Hvis onker hever en slikan, der spurningar ur salen. Ja, her framme. En mikrofon kommer. Og om man har lyst til å løte, takker vi en stekk. Og vi fortsetter. Ikke så vel? Jo, det kan det godt. Ja, hej. Jeg hedder Høgne Højder fra det færøske Lagting. Nu har vi hørt meget om det her trusselsbillede med Rusland og Kina, specielt Rusland. Men jeg vil bare gerne spørge det danske forsvar, hvad ville I gøre i det øjeblik, at Rusland var en akut angrebstrussel mod Færøerne? Ja, kort og konkret spørgsmål. Tak for det meget konkrete spørgsmål. Så er det nok, jeg hopper hen på den plads, hvor der siger, at hvis jeg var forsvarschef, så ville jeg sikkert meget gerne svare på det spørgsmål. Men det er jeg så ikke. Så det kan jeg simpelthen ikke svare på. Det bliver jeg nødt til at sige. Men spørgsmålet er måske, hvem beskytter reelt Færøerne, ikke? Altså, i tilfælde af krig, eller en akut trussel, hvem er det, der reelt beskytter Færøerne? Er det Danmark? Er det NATO? Er det i sidste ende USA? Eller hvem? Ja, okay. Ja. Nu vel. Jeg tror godt, vi kan godt sådan lige, jeg kan godt tage et par små skridt på stedet omkring det. Fordi der er jo ikke nogen tvivl om, for det første vil jeg sige, det kommer lidt an på præmissen, du spørger ud fra. Men hvis vi nu forestiller os, at det ikke sker ud af den blå himmel, så vil der jo være sådan det, man kalder en gray zone, ikke? Altså, hvor de hybride trusler, som Andrea har været inde på, formentlig vil gøre sig gældende. Man må formode, at der vil være en række indikatorer på, at noget er under opsejling. Så det er ligesom den ene del af det. Så hvis vi kører med den præmis, at det ikke bare sker sådan der, så vil jeg sige, at så er det jo NATO. Altså, som en del af rigsfællesskabet, som en del af NATO, så er det ligesom i den kontekst, at vi skal forstå det. Punktum, ikke? Altså, jeg tror, det er sådan, man skal se det. Fordi altså, så er det jo netop NATO, om det så er danske, franske, britiske, amerikanske kapaciteter, der vil gøre noget. Det tør jeg ikke sige. Så det er NATO, der beskytter os. Tak for det svar. Er det spurningar? Jeg har et spørgsmål i forbindelse, hvis det ikke er andre, i forbindelse med den her arktiske kapacitetspakke, som bliver nævnt lidt i flæng, og som jeg tror måske ikke er så, det er ikke så klart for den færøske offentlighed, hvad den går ud på, og hvad det betyder helt konkret for os. Vi har set i medierne, at det er blevet afsat penge til droneinspektioner i Grønland osv. Hvad betyder det for Færøerne, den her kapacitetspakke, hvis den betyder noget?
Jeg vil bestemt mene, at den potentielt kan betyde noget, men den egentlige betydning skal jo forhandles politisk først. Ikke? Og der er jeg jo glad for, at lavmanden sidder lige der. Så altså, for mit vedkommende nede ved siden af MSC, så må man bare sige, jamen jeg venter i lige så stor spænding, som jeg tror rigtig mange andre gør. Så det er og bliver, og godt for det i øvrigt, en politisk forhandling, der skal finde sted. Og hvad venter du på? Altså, hvad er der udsigter til i forhold til, hvor mange penge man sætter af til de forskellige områder? Eller hvad er det, man venter på i forbindelse med den politiske forhandling? Det tror jeg, at lavmanden er meget bedre til at svare på. Bare kom til oplykker. Nej, men altså, min forståelse er, og det er jo sådan set bare fra mediebilledet, at man venter jo på en politisk forhandling mellem Danmark og Færøerne. Du spurgte til beløbet, jamen 1,5 milliard, det er ligesom det, vi kan læse ud af pakken, så det er det, der er tale om, ikke? Fordelingen af dem, jamen det må vel formentlig være en del af forhandlingen. Så altså, det er nok det tætteste, jeg kan komme på det, tror jeg. Ja. Det kan vi spørge politikerne bagefter, måske ved de en lille smule. Spurningar? Andre spurningar? Okay, jeg halte klokkan vi at være troi, så jeg halte at hon kvart ui. Da bilar ikke man lutsen til åren tui, for en er forskjeldt. Men vi sier tusen takk for et informativt og interessant opplegg. At han har stedjen, så verer en norsker diplomater av Skra som arbeider av norske sendestående i Kjepmanhavn, og en amerikansk diplomater eisne av Skra. Det er ikke så ofte, jeg vet ikke ordentlig om det er nærkant til hent før, at amerikanska sendestovan i København låteker og allmennon tjekk tiltøkken i Førjon, så det gleder vi dere eisen til. I'm just talking a little bit about you, Aaron. It's everything is very positive and nice. Yeah, great. Vi tar en pause og på 20 minutter, 20 minutes break, og så får vi gang takter. Jevnan hånd, tusen takk.
Okay. Vi har haft en Gåan stekk. Nå får vi videre i programmet nå. Onkra og gestioner vilt imponerar av hvor størst publikum havande i hoa at Eske Villerslev og Sven Brinkmann og Tor Nørretranders eisne i Førjun og i det og i Senn. Så får der to som prysen, det kostar 2.800 kroner, og så leter jeg en i hei kraft men skulle finne minimum 2.800 kroner for jeg lurer ötlen time og trimon og i Senn, samme sted. Så de som sitter her til det coole, og hinner de som hinner de poppotte i flatske som fettler for sånn noen tvattle. Vi får videre til amerikanska diplomaten og amerikanske sendestående i Chapmanhavn som heter Aaron Davier. Han har arbeidet i amerikanske utenrikstjenestene siden 2002. Han har vært utenrikspolitiske rådgjøver til amerikanske herflåtene, både i Europa og i Afrika. Han har reisende vært politiske diplomater i Irak, Nord-Irak, og i Sur-Afrika, Kvita-Russland, Namibia og Poland, så drikvar diplomatiske erfaringer. Og han har reisende en masterutbygging av universiteten av Rhode Island, som heter Naval War College. Aaron Davier, warmly welcome to the Faroe Islands. The floor is all yours. Jevon en hånd. God dagen, alle sammen, og takk for at kunne komme. Jeg tror ikke for oss. Jeg kan ikke tale på dansk også. So English, sorry, that's what I can do. But thank you very much for having me here. This is my 6th, 7th trip to the Faroe Islands, and I'm always amazed by the warmth, if not of the weather, of the people when I come to visit. So thank you for that. When I've come here the last few times, I've had an opportunity to give a view from where I sit and from the United States on what the security situation looks like broadly, which is something that I don't think we always do as friends and as visitors to the Faroe Islands. So thank you for giving me an opportunity to do that. So where we look from the US, I think first and foremost at the situation, it's changed. I think I've been asked before, there used to be a radio in the Faroe Islands. It was removed in the 90s. Why was that? The answer is I think we were very hopeful in the 1990s that the Cold War had ended, that there was a possibility for partnership around the world. But what you see here on the screen is areas around the border of Russia and in the periphery of Russia where Russian troops and Russian forces are located in their neighbors. And I think most particularly in 2014, you see in Crimea and Donetsk and Luhansk, those are areas that Russia started a war with Ukraine. And Ukraine didn't have a radar. They didn't have troops poised against Russia. But Russia saw an opportunity to create problems for Ukraine to try to deal with its political position using its military. And that's something that I think we'd all hoped wouldn't take place in Europe after World War II, wouldn't take place in Europe after the end of the Cold War. And unfortunately, in 2014, it did. And so when we look at the strategic situation, that's one of the very first things we see is that there are Russian troops and Russian proxy troops preventing people in Ukraine, in Georgia, in Moldova from having the types of freedom that I think we take for granted in the US, but also in Denmark and in the Faroes. So going from sort of our concern about some of the things that have happened to the region, the Arctic, the North Atlantic. What you see here is a set of exercises that the Russians have done in recent history, using particularly submarines in this case. You may notice the area that the line goes through, the number 5. That's right very close to where we are. And so submarines, that's not something that I don't think that we think about a lot in the Faroe Islands. It's not something that we think about a lot in Denmark.
But it is something that I think as a military weapon is very concerning. It's a very concerning thing for all of us. And again, to go from sort of present day to maybe a little bit further in the past. So this is a map of World War II. Please don't try to read any of the writing. It's a little bit small. But I think I just want to give a sense of, there are a lot of sea routes, there are a lot of air routes that go back and forth from Europe to the United States. And this is an area, I think trade is important, commerce is important. This is an area where those ship routes and those plane routes go through. And in World War II, I think we saw the consequences of submarines, of ships, of war in this area. And it's not just the US where we saw it, it's not just Denmark where we saw it, but it is the Faroe Islands where we saw it. And we have here 4 Faroese ships that were sunk by German submarines during World War II. And this, I think, we can look back at history, we can talk to our friends, our neighbors, our parents and grandparents. It was not an easy time to be in the Faroe Islands at that point in time. And so that's a sense maybe of the security situation that we see. And with that security situation, what I would say is that there are some concerns from my perspective. What we want is peace. I think we all want peace. From that perspective, how do we best get there? What we've seen in Europe is that Russia is a threat if it sees weakness. Russia is a threat if it sees opportunity. And if it thinks that it can use its military to gain a quick advantage and then freeze a conflict, to leave its troops somewhere. And that's what we don't want. But on the other side, from the United States, and I think from NATO writ large, no one is prone to overreaction. No one is suggesting that we need to have new massive military bases throughout Europe. No one is suggesting military bases in the Faroe Islands. No one is suggesting massive deployments of US troops in the Faroe Islands, Denmark, any of these other places. But what NATO has done is it's done an assessment of what the security needs of the West and Western Europe and the North Atlantic area is. And first and foremost, the need is to know what is happening. We need to have an awareness of what goes on in the air and in the water. And NATO assigns that need to every country. And this area, obviously, is part of the Kingdom of Denmark. And what we saw as a response to that is the Kingdom of Denmark put together an Arctic capabilities package, which recommended some surveillance aircraft, and which recommended a radar. And those 2 things are designed to see what's happening in the territory around the Faroe Islands, designed to see what's happening in Greenland, designed to see what's happening in Denmark. We look at that and we think that that's a good idea, that that's something that is first and foremost not provocative. If you put an alarm on your house, does your neighbor stop talking to you? No, it's your house. If you have a radar that shows what's happening in your part of the world, do people stop buying your fish? No. Is it easy to make a threat that they'll stop buying fish to try to give you something? Sure, it's easy to make threats. But is that a real threat? Is that a serious possibility? I think the answer is no. So, I think I could talk for hours and hours. Those who know me know I can talk for hours and hours. But what's more interesting from my perspective is to hear the questions, the concerns from you. My experience here has been that Faroese are responsible, Faroese are intelligent and insightful. You have good questions based on your understanding of the situation here. So I look forward to the questions that you have for me, and I hope we can start a good dialogue. So with that, please, thank you. Thank you. Ja, så halda seg framat vi spurningon, og de kunne sette spurningar av enskon, etla førskon, så kan jeg et førmån røyne at omsette, hvis det er tilfellet. Er det noen spurningar beint nå? Ja, gjør så vel. Jeg er så mest, ja. En godt hendrasenter, hvis det blir til. Hi, Aaron. Thank you very much. I'm Høgni Høydal. We have met, and nice to see you again. Nice to see you again. And thank you for your speech here. I have a question about the shift also in the American administration. Seen from my point of view, there was a huge pressure from the Trump administration on the European nations, NATO nations, and Denmark to
contribute more to the NATO alliance. And as I see it, then out came this so-called Arctic capability package. And in my opinion, that's a very small package. It's 1.6 billion Danish kroners. It's approximately 1,000 part of the Danish budget. So is this really what we're talking about when Denmark has to contribute to NATO to place a radar and some drones, and that's it? How do you see that? So thank you for the question. I think the U.S. position, U.S. interests in the needs of NATO haven't changed between administrations. They don't change between administrations. NATO requirements are set by military officers who sit in Brussels and who talk to all of the capitals and who look and think, what do we need to keep us safe? And so when you have that assessment, the U.S. believes that every NATO country needs to spend to build the capabilities it needs. So you may not hear pressure to talk about a certain number, but I think it's important that every NATO member builds the capabilities it needs for NATO to help protect the alliance. And I think an Arctic capabilities package is a piece of what is needed, and I think that it's a great start. I think that there's plenty of area to do more. And it's something that, in talking with our Danish colleagues, I think it's valuable. Seen from the Faroes, the U.S.-Danish military relationship sometimes seems like it's a lot about the Faroe Islands or Greenland, and these are important pieces of the European theater in the North Atlantic, but we have strong relationships with Denmark in lots of other areas. Denmark was an important participant in the NATO action in Afghanistan. Denmark is currently running the NATO mission in Iraq and helping provide stability there. Denmark does a great deal of deployment to Eastern Europe and particularly to the Baltic countries to help protect them against aggression. We talk a lot with Denmark about a lot of different concerns. And when it comes to the U.S., one thing that we have seen is that U.S. interest is more and more concerned about what's happening in the Asia Pacific and ensuring that stability takes place there. And U.S. military resources are needed in that area. And so I think that there is going to continue to be demand to encourage Europe to do more to defend itself, to ensure that it has awareness of what's happening. And having awareness is, we don't want war. We don't think Russia wants war. But if the Russian military sees opportunity, political opportunity in military action, then that's a dangerous situation. We don't want to get into that dangerous situation. And so we don't want to avoid it by being aggressive. We want to avoid it by having good awareness and good ability to talk back and forth and presence. And that's what we've seen building here. I think we need to build more. I think we're going to work closely with our Danish colleagues to do more. Thank you. Spørninger? Ja. Her spørninger her ivre. Du får sånn mikrofon på etter. Yeah, hello. So there's been a bit of talk about the possibility of a ferries run and operated radar, and there was a new poll that was released a few days ago that showed that a majority of the ferries people think that it's important that it should be run from this government. Would that make a difference from the U.S. perspective, or what's the U.S. perspective on that in general? Sure. The fact that it's run by Faroese people or institutions, right? Yeah. So I have experience working with our military. I'm not a technical military person, so the exact way that would work is not something I'm clear about. One thing we say to our colleagues in Denmark, thing we say here, we say in Greenland, we have great relationships with Denmark. Hopefully we have a great relationship in the Faroe Islands and a good relationship with Greenland as well. We want to continue that good relationship, and we don't want to get into the middle of discussions that take place in terms of what the format of the Commonwealth does, how the Faroes and Denmark choose to split capabilities and everything else. That's a decision that belongs to the people of the Faroes, the people of Denmark. That belongs to the governments in the Faroes and the government in Denmark. So how a radar gets run, how that awareness is built is something that should be discussed and worked. But I'm also very practical. And so having a military and having those capabilities requires a lot of expertise. It takes money, it takes time, it takes training. And so together with wanting to have responsibility for something like that, there involves investment, it involves spending and building the capability to do that. So as
the Faroes and Denmark work together and think about doing these things, I think it's important to consider, what does that investment look like? Is that something that you want to do? Is that something that makes sense? And is that something that you can work together with the Danish government and the Danish military on? If that makes sense, then again, ultimately, what's important for us is that our NATO allies and our NATO partners, first and foremost, build the capabilities to protect themselves and to be aware of what's happening. Thank you. Takk for spørsmålet. There is a question in the corner there by a guy called Shooter. Yeah. Thank you very much for your presentation and your thoughts on this. We have a dilemma. It was said before the pause that we have a dilemma. I think there's no doubt that a vast majority of the Faroese people want to, strategically, politically belong to the West and belong to NATO. I think there's little doubt about that. At the same time, we have very close ties economically. So we are strategically a part of the West and NATO, but economically, we have close relations to Russia. Do you see that as a problem? From the US perspective, is it a problem that a NATO ally is very economically connected to Russia in these days? Or could it maybe be an advantage that we have these economical relations that maybe could soften the conflict a bit? Because many people say that if we stop trading, well, then there's a bigger chance that we'll be separating more and more from each other, and this could trigger more misunderstanding, more distrust, and could be a dangerous track to take. Thank you. Thank you for the question. I've explained maybe, or I've suggested to a few people here, I work as a diplomat. I worked in Belarus and Minsk. I have colleagues who work in Moscow. If an American shipper, we don't have any that are called JFK, I know, but we should. We should have a JFK shipper. If JFK shipping in America comes and says, I want to sell 1,000 tons of herring in Russia, my job as a diplomat to say, how can I help you? It's not to say, no, don't sell food, don't sell fish. The ban on selling seafood to Russia in European countries and other countries comes from Russia. It doesn't come from the European Union. It doesn't come from NATO. It doesn't come from... So trade is trade. Trade is important. I think it's important to be aware when you trade that you have many partners, that you diversify your partners, and that some partners threaten. Use trade as a political tool. That's not something we do as the US. We trade. That is, our business is to be entrepreneurs and to conduct business and to do those things. And so it's a false choice. You don't have to look at it one way and not another. There's no reason that Faroese ships can't continue to export fish to Russia. That's great that you want to export fish to Russia. We'd like you to export more to the US. We'd like to trade more back with you. We should be more competitive. We should work to make it easier. And that's what we spend much of our time here doing, is to make it easier to trade more. But security is security. And I think you see many countries that trade with Russia that have a very skeptical relationship towards Russia on a security policy basis. And so from a Russian hybrid perspective, or from a certain perspective, sure, you want to connect the issues and say you should be very weak and you should never take any action to defend yourself, and Russia will just leave you alone if you're just weak. But history doesn't show that. That's not what experience shows. You can talk to Ukrainians about it, you can talk to Moldovans about it, you can talk to Georgians about it, you can talk to Estonians, you can talk to Finns. And if you look at Sweden and Finland, who are neutral countries, they're spending a lot of money right now on defense, and they're spending a lot of time getting closer to the NATO alliance and closer to the United States. Not because they hate Russia. They don't hate Russia. They trade with Russia. They engage with Russia. But they understand that it's important to have a strong defense. Not an aggressive defense, but a strong defense. Thank you. There's a question over there. Yeah. Thank you very much for your intervention. I come from Copenhagen, from the parliament. You say business is business and security is security. Why is it then not possible for Danish ship first go to Havana and afterwards to US? Because if they have been to Havana, then the US harbor say, no, we don't want you here. When is business business and when is security security? Well, so I think... Thank you. Thanks. It's well beyond my area of expertise. So I'll just say that
the sanctions that the U.S. has against certain countries are established by our parliament, our Congress, just like here and other places. And when those sanctions are established for whether they're political reasons, economic reasons, or other things, then they get enforced. And that's how that works. And so I don't know that someone would suggest that that's a military issue as opposed to a political issue, which is probably more of a political issue. But I think it is important to, the US is a country that puts a great deal of importance on commerce. Security is the basis of being able to live and work freely, but when you establish that basis, you spend your time and energy day to day on your family and on your business and on your life. That's what we do in the US as well. And so for us, that focus should be there, and there's no dichotomy here for the Faroese to look as part of the Kingdom of Denmark, with ourselves and everyone else, and say, what do we need to help make sure that we're secure? Great, we've done that. Let's continue to go back to our day-to-day business where we're trading and we're working and we're developing relationships and we're building to the 21st century economy, which I think it's amazing here. And in the Faroe Islands, many of the different things that we have going on, the partnerships, I'm very impressed, and that's what we spend the bulk of our time doing from the embassy. In our interaction with the Faroese, we spend the bulk of our time engaging on trade issues, on hopefully educational issues, on science and technology issues. We've got great partnerships. And so have the basis and then continue day to day with those important things. Thank you. Other questions? One is over here. Joshua? Yes. It's known that in a capitalistic economy, that firms are adapted to different markets, and when they lose markets, they work to get other markets. So regardless of what hindrance there are for export or sales of products, the essence is that they create new markets. So even if Faroe Islands is selling lots of goods to Russia, that markets should, in principle, could be what you call erstattes. You could replaced by other markets, for instance, European Union and so on, because the firms are used to different markets. Yeah, I think that's fine. I think, again, you're a good businessman. I'm not a businessman. I've had uncles who are fishermen. I come from a fishing area of the U.S. It's not what I do. I don't have expertise there. You're great fishermen. You know the markets. If you need my help to build markets in the U.S. or to introduce you to people, I will introduce you to other fishermen or businesses. I am not the person to help there. But I think the Faroese are great at doing business and those things, and so I'm not going to tell you how to do that. You've got it. So I'm just going to tell you that there's no need to put the two issues together. The two issues are separate. So you shouldn't be threatened on your security matters or have a great fear. I understand why you would have the fear, but I don't think you should be afraid that if you take the efforts to know what's going on around the Faroe Islands, that there's going to be a security repercussion. To me, that seems silly. That's not a real concern, or not a concern that, it's a concern you should worry less about. Thank you. I have one question. I mean, it's a fairly new tendency that, American diplomats and sometimes also Chinese, diplomats or businessmen or other people are flying in and visiting the islands so frequently. And the former ambassador, Carla Sands, she was very engaged and very vocal for instance, in the Huawei case. And so my question is, we are talking about a tiny, not even a state, a tiny nation in the North Atlantic. So why is this interesting? Why do you care what's happening here? I mean, I'm asking because there might be two impulses in the Faroes. One is that it's always nice to feel important. Okay, the big players find us interesting, and that's cool. Even though Donald Trump didn't want to buy us, only Greenland, we felt very, sidelined and marginalized. It was an insult. But another impulse is that, why do you care? Stay out of it. This is our business. You shouldn't.
you shouldn't get involved in something which is a Faroese matter. So my question is, why are you that engaged? Why are you here today? No, it's a great question, and it gets to the heart of the matter, right? Very specific. And one answer is that the U.S. is a big country, and we have interests everywhere. We care about things everywhere. And the Faroe Islands are small, but they're not so small. And the world is not as big as it was 100 years ago or 50 years ago. The world is a lot smaller. There are great businesses here. There are great industries here. There are great trade partners here. And, you know, to be honest, we have friends here. We have partners here. The very first time I came here, I went to the Mikkeller bar, and there was an American serving beer at the Mikkeller bar. You know, and he had come here 5 years ago. And so Americans are everywhere. Faroese are in the U.S. Our previous ambassador had the story where her babysitter, when she was a child, came and is married to a Faroese. So it's Mikkeller, it's not the radar. That's your main concern. Well, if you know me, you know Mikkeller is my main concern, personally. My reputation precedes me. But, so I think that there's a space between that two, right? Where you can say we do care what goes on because we're friends. And when we come here, we try to share from our own experiences. And we've had negative experiences. We've had negative experiences with Huawei. We have open criminal indictments against Huawei for stealing technology in Washington State. You can look at those indictments, right? And so we can share those experiences as friends. We're not going to tell you what you have to do. You're the Faroes. You will make your decisions. You'll make your decisions, and that's good. But as friends, we can share our experiences. We can share our concerns with you, and I think that's part of our responsibility. If we're good friends, that's what we do. We should do it in a way that appreciates your political context, and we should do it in a way that understands the complexities. The Commonwealth is a complicated construct, and the relationships between the Faroese and the Danish in that construct are not always clear to me. I don't have a historical background of all of it. So all we can do is be respectful and say that here are the experiences we have, here are the concerns we have, here are the things we think. We think you should be careful doing this. And I think that we can do that and show our interest and our desire to be friends without telling you that you have to make this decision or that decision or making threats or doing those sorts of things. I think that's a position that we have as friends, and I think that's the position we hope as friends people come to us. I think Danes are good at it and Faroese are good at it. When you have concerns about what you're doing, tell us. That's what friends do. So that's what we try to do as well. Thank you. Spurningar? Ja, 31 her etter. Og så sorry for asking for a second time, but there's been a discussion about there's been a wish from the U.S. You want to use Faroese harbors for your ships, military ships. There's been quite a heated discussion about that in the Faroes. Should we allow this or not? What is it you specifically want to do? Is it change crew or is it more than that? I think bunkering is the word, yeah? You sell oil, which is great. You've got a good geographic location. We talk about having awareness of what's going on with the radar, having awareness of what's going on with surveillance aircraft. That's good. Having a presence here with ships. Having a presence is good. Danish presence is here with ships. Sometimes British presence is here with ships. U.S. presence, there are more U.S. ships in this area, and it's because we want to show support for our friends. If there is a crisis in the Faroe Islands or in Norway or somewhere else, we want to be close by. So we have more ship presence in this area. It's something that we've been trying to do. Well, those ships need oil. They need a place to stop. To be honest, the sailors like to get off, and this is a great place, not to mention Mikkeller, but this is a great place for them to visit. So when we talked about ships, and we've talked about ships, and we had a ship visit. I was here in 2019, just before our ship came in. It's a great place for a ship to visit, and it's a great experience. The best part about America is visiting. I encourage all of you to come visit America. Americans are great people. People can dislike our policy, but there are a lot of great people in America, and there are a lot of great people in the Faroes. And so we should build relationships. And on a ship, there are a lot of young, nice sailors. And they get the chance to come off the ship, and they get to see the Faroe Islands, which is somewhere new and different and extraordinarily beautiful. That's a nice thing. That's only a good thing for us. And we'd like to see more of it. And there's nothing covert or strange or anything else. We talk to everybody when this is happening, and so that's a great thing. We think there should be more of it. We hope there is going to be more of it coming forward, and that's what it looks like. There's no interest in bases. There's no interest in any military stationing here or anything like that. We just like the idea of visiting. It's nice. Thank you. One final question, a brief question, a brief reply as well. The partnership declaration that has been signed between the Faroes and the U.S.,
What is the, the substance, the concrete substance of that partnership declaration? We hear trade, science, etc. What does it mean for us? Great. So there are three baskets that we have in our partnership declaration. We work closely with the Faroese MFA on it. We've actually got working groups. One is trade and commerce, and I think we're going to work to put together a business group that connects businesses on both sides. One is science and technology, and we have grants and other partnerships. There are some brilliant Faroese scientists. There's some brilliant Faroese businesses that do some excellent work on climate. One of the people who does that may be in the room right now. So that's the second basket. And the third basket is for us to do educational exchanges. And we're hoping to put an American space here in Tórshavn where we can put some books and people who are interested in studying or doing an exchange to the US can learn a little bit more. And when we come, we can speak to students. And this is a fantastic opportunity for us. We love the chance to talk to people. And so having a space gives us a chance to do more of these engagements, to answer your questions. Sorry, to have a what in Tórshavn? American space, we call it. So it's maybe an American corner, or it's a few books, or it's just a place that you can have some pieces from the U.S. We have them in many countries. We have them probably in 300 or 400 cities in the world. We'd love for one to be in Tórshavn. So that's something we're working towards as well. Those are the three big baskets. And I think we're also talking about having presence back and forth with each other. And so we'd love to see a Faroese representative office in the U.S. And we hope that there will be one soon. And I think that's something that is also concrete that we'll have. So those are some concrete things. We'll also have, I think, hopefully a meeting in the future. It's a regular meeting. It's part of the declaration. But we're very excited about it. And all of those issues, we spend a lot of time working day to day, myself, my colleagues from the embassy. And we try to come here once a month to do that engagement. Great, thank you so much. I think we need to introduce a new concept in international relations theory called the Mikkeler effect. That would be great. That will be my scientific international breakthrough. I intend to do some research tonight. Great. Thank you, Jonan Hunt. All right, vi ferdig til den politiske boksekampen, så kommer den sørste lovtakeren her. Han heter Lars Andersen, diplomater av norske ambassadene i Kjøpmanhavn. Han utbyggven løgfrøyinger av universiteten i Oslo og McGill University i Kanada. Arjen han börjar av norske sendestående i Kjøpmanhavn, så han vært sendemever i Sur-Sudan, i Aten, i Genève og eisne i Madrid. Lars Andersen, velkommen til Færøyene, og the floor is all yours. Takk. Tusen takk. Kan jeg bruke denne, eller? Ja. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit, og jeg må si, for en nordmann så det ekstremt hyggelig å komme til Færøyene. Vi har jo 1000 år lange tradisjoner med samkvem og handel, og ikke minst var det jo de første færøyingene kom jo fra Norge. Så vi har svært tette bånd. Så i dag vi jo ikke bare nordiske brødre, men vi også nære allierte og samarbeidspartnere, både gjennom Nordisk råd og Arktisk råd, men også gjennom forsvarssamarbeid som NATO og Nordefco, det nordiske forsvarssamarbeidet. Jeg har, skal vi se, lagt opp en plan for denne lille seansen som ser sånn ut. Jeg tenkte jeg først skulle snakke, jeg må innrømme at det egentlig litt overambisiøst å gjøre dette på 12 minutter, men jeg skal forsøke å gi et lite bilde. Først snakke litt om Norges maritime grenser og interesser i Arktis. Norsk sikkerhetspolitikk, noen grunnleggende konsepter for det. Deretter snakke litt om utfordringene i nord og forholdet til Russland. Også nevne kort Kina i den sammenheng. Og til slutt si noe om NATO og transatlantiske relasjoner. Og også, hvis jeg får tid, litt grann om nordisk forsvarssamarbeid. Fra norsk perspektiv så ser verden sånn ut når det gjelder sikkerhetspolitikk, i hvert fall de nære sikkerhetspolitiske interessene. Norge har kontroll over havområder som utgjør ca. 2 millioner kvadratkilometer hav. Det altså 5 ganger Norges landmasse.
Disse havområdene naturlig nok ekstremt viktige for oss. Det der vi har hentet opp olje- og gassressursene, det der vi driver fiskeriene våre, det der vi driver oppdrettsnæringen vår. I hele tatt utrolig viktig økonomisk. I tillegg så har vi en nærhet til Russland, som dere ser på kartet. De våre naboer. Vi har både fellesinteresse med Russland, ikke minst i forhold til Barentshavet, og forvaltning blant annet av felles fiskeriressurser der. Og så har vi også selvfølgelig utfordringer med Russland, som kanskje har blitt mer påtakelig igjen de siste årene. Så norsk sikkerhetspolitikk blir på en måte til i dette skjæringspunktet mellom våre interesser, økonomiske interesser, politiske interesser, nærheten til Russland, og selvsagt vår forankring i Vesten med NATO og USA. Norsk sikkerhetspolitikk har NATOs sikkerhetsgaranti som et utgangspunkt. Det jo, som alle vet, så det jo kun, så jo liksom grunnlaget for NATO jo artikkel 5 og forpliktelsen til et kollektivt forsvar, altså en for alle, alle for en, ved et angrep eller en krise. Og som mange vet, så har den artikelen kun blitt brukt en gang, og det var 11. september 2001, når USA ble angrepet. Da stilte vi opp for USA i blant annet Afghanistan. I tillegg til NATOs og USAs sikkerhetsgaranti, så har vi et nasjonalt forsvar, som da har vært utviklet og modernisert de siste årene også, særlig etter 2014, hvor etter Russlands intervenering på Krim. Og grunnprinsippet for norsk sikkerhetspolitikk og i forholdet til Russland, det balansen mellom avskrekking og beroligelse. I avskrekking så ligger, altså deterrence, så ligger at Norge skal selv ha et sterkt forsvar, og selvfølgelig forankringen i NATO og sikkerhetsgarantien i bakhånd, som gjør at vi ikke blir et spesielt attraktivt mål for en fiende. Samtidig så gjør nærheten til Russland det nødvendig også å forholde oss til russerne praktisk og pragmatisk på mange områder. Og beroligelsesaspektet ved dette har også medført selvpålagte begrensninger i hvordan vi opererer som alliert i forhold til Russland. Da kan man kanskje særlig nevne dette med norsk basepolitikk, som sier at Norge skal ikke ha faste utenlandske militærbaser på norsk jord i fredstid. Allikevel så gjør vår lokalisering og geografiske avstand til blant annet USA det nødvendig at vi sikrer at forsterkninger kan komme raskt på plass. Og det har også preget utviklingen av norske forsvarskapasiteter og norsk sikkerhetspolitisk tenkning de siste årene. Videre så alliert trening og øving også en høyst nødvendig del av å opprettholde en avskrekkende kapasitet. Vi må være troverdige når vi skal være avskrekkende. Ja, utfordringen i nord, slik de ser ut, sånn sett fra vår side, jo som sagt at Russland har hele sin nordflåte, ikke mange milene fra Finnmark, vår nordlige kyst på fastlandet. Det har vært en negativ utvikling i Russland de siste årene, sikkerhetspolitisk særlig, som følge av, altså knekkpunktet var vel 2014, som vi har vært inne på allerede. Og en konsekvens av det jo at forholdet til Russland har blitt atskillig mer anspent. Men det viktig å understreke at Norge har godt samarbeid med Russland på flere
prioriterte områder. Og det springer ut fra våre felles interesser, ikke minst i Barentshavet. Det går på felles forvaltning av fiskeriressurser. Og det viktigste eksempelet er kanskje den felles forvaltningen som vi gjør der oppe, har stor økonomisk verdi. Vi snakker om størrelsesorden 10 milliarder kroner av fiskeressurser som tas i land på hver side hvert år. Så det er store penger, ikke minst det har enorm betydning for lokalt næringsliv. Så har vi også et godt samarbeid på miljø, atompolitikk når det gjelder håndtering av radioaktivt materiale og så videre. Hvor Norge har bistått, det begynte jo lenge før 2014, russerne med å rydde opp i problemene blant annet på Kolahalvøya. Vi har også et nært næringslivssamarbeid og et sterkt folk-til-folk-samarbeid. Alle disse forbindelsene har jo blitt testet og prøvet nå den siste tid, men vi fortsetter fremdeles å snakke med russerne om de felles interessene vi har. Dette kartet har til formål også gitt uttrykk for litt av det vi oppfatter som russisk tenkning rundt forsvaret av nordområdene, plasseringen av Nordflåten der oppe i det de kaller for bastionen, bastionforsvaret som strekker seg langt utenfor Svalbard og deler av Nord-Norge, og russiske ambisjoner om å kunne operere og forstyrre trafikk i det såkalte GIUK-gapet, som vi allerede har vært inne på. Og i GIUK-gapet så ligger jo som kjent også Færøyene. Kinesiske aktiviteter skal jeg ikke si så mye om. Vi følger mye med på hva kineserne gjør, og hva slags interesser de har. De har jo dette Belt and Road Initiative, som er verdensomspennende, men som også til dels strekker seg opp i nordområdene. De har forskning, de har investeringer. Huawei-saken er jo kjent også. Det er mye man kunne sagt om det. Jeg er ingen ekspert på dette, men vi er veldig opptatt av at all diskusjon rundt kinesiske aktiviteter skal være faktabasert. Vi mener aktiviteten så langt er begrenset, men det er opplagt at de har sterke interesser, og man skal heller ikke være naive om intensjonene med deres nærvær. NATO er som kjent da fundamentet for norsk sikkerhetspolitikk. Dette har vært fundamentet for norsk sikkerhetspolitikk i 70 år, også på etterretningssiden. Og et viktig bidrag Norge gir til NATO og de andre allierte er nettopp en bedre situasjonsforståelse i nordområdene. Vi ser nå økte investeringer og oppmerksomhet om nordområdene, ikke bare fra Russland og Kina, men også fra USA. Og vi ønsker velkommen amerikansk interesse for nordområdene. Det har vi jobbet for lenge, fordi nordområdene er viktig også sikkerhetspolitisk. Samtidig så skal norsk beroligelsespolitikk bidra til at området fortsatt er et område med lav spenning. Det er viktig å understreke. Ja, vi ser også at det er kontinuitet i amerikansk sikkerhetspolitikk. Det har vært mye diskusjoner og til dels støy, kanskje særlig under den forrige amerikanske administrasjonen. Men det vi har sett i praksis er at amerikanerne fortsetter å være engasjert, både med oss og med alle de andre europeiske allierte. Og USA forblir, som for Danmark og Færøyene, våre viktigste allierte i NATO-samarbeidet. Så jeg vil nevne kort hva vi har gjort nylig hva gjelder videreutviklingen av samarbeidet med USA. I april i år så inngikk Norge en tilleggsavtale om forsvarssamarbeid med USA. Den omhandler såkalte omforente områder, som da i avtalen er definert til å være Rygge, som er en flyplass på Østlandet, Sola, som er en flyplass på Vestlandet, og Evenes og Ramsund, som er 2 lokasjoner nordpå. Som områder som skal være klar til å motta amerikansk støtte og militær aktivitet på kort varsel.
Det fordrer både investeringer i infrastruktur, og det krever at man øver og samtrener på mottak av disse forsterkningene. Antallet omforente områder kan også utvides til andre områder senere. Men det er viktig å understreke at all aktivitet til syvende og sist underlagt norsk suverenitet. Det er Norge som bestemmer hva slags type aktivitet som skal foregå på disse områdene. Men avtalene er viktige fordi de forbereder grunnen for en hurtig innsettelse av forsterkninger. Og det bidrar også til økt samtrening og evne til samhandling. Så skal jeg også si at denne avtalen skal legges frem for Stortinget nå i høst for ratifisering, og det pågår også en diskusjon og en politisk diskusjon om innholdet av disse avtalene. Til slutt, kort om nordisk samarbeid. Altså, det nordiske samarbeidet preges av høy tillit, fortrolighet og felles verdier. Og vi samarbeider tett i Nordisk ministerråd, Arktisk råd, Barentsrådet, Østersjørådet og Nordlig dimensjon. Men i tillegg til det så ble det norske forsvarssamarbeidet nedfelt i organisasjonen Nordefco i 2009. Og det nordiske forsvarssamarbeidet har stadig utviklet seg siden den gangen. Vi har tilrettelagt for mer mobilitet av nordiske styrker på tvers av nordiske grenser. Vi har utviklet et kryptert kommunikasjonsnettverk, og vi jobber også nå med mer operativt planverk. Dette er jo viktig også for å trekke Finland og Sverige, som ikke er medlem i NATO, nærmere oss. Og jeg tror alle de nordiske land synes at dette er et samarbeid som vi alle gagner på. Så er det også viktig å si at Nordefco på ingen måte er en slags kollektiv forsvarsforpliktelse som kommer i stedet for NATO, men det er et supplement til NATO. Det var egentlig det jeg hadde på intro fra min side. Håper det ble... Vet ikke om jeg fikk sagt nok om norsk sikkerhetspolitikk, men det var et forsøk på å ta mye materiale inn i en 12 minutter lang presentasjon. Så. Tusen takk. Jeg har et spørsmål, og vi får også tid til andre spørsmål. Du kommer til sist inn på deres nye avtale med USA omkring 4 militærbaser. Ja, det er ikke baser. Nei, ikke baser, men militært samarbeide, de 4 steder som du nevner. Kan du forsøke å utdype hvorfor? Hva er det en reaksjon på? Hvor kommer denne avtalen fra? Ja, først må jeg si at jeg er ingen ekspert på disse avtalene, men utgangspunktet er at norsk sikkerhetspolitikk bygger på muligheten for rask forsterkning av norske forsvarskapabiliteter ved en eventuell krise eller krig. Og disse avtalene bidrar til å sikre at disse forsterkningene kommer raskt, og at de er effektive. Derfor har vi, og dette er jo på ingen måte det eneste vi gjør, vi har US Marines trener jevnlig på Værnes. Vi har investeringer allerede og forhåndslagring av materiell allerede. Det har vi hatt også under kalde krigens dager. Så når jeg snakket om vår basepolitikk, så betyr det at vi skal ikke ha faste militærbaser av utenlandske styrker i en fredssituasjon. Det er en del av norsk sikkerhetspolitikk, som igjen handler om beroligelse overfor Russland. Det er opplagt at vi ønsker både å ivareta vår sikkerhet, ha evnen til å håndheve norsk suverenitet på norske områder, inkludert norske havområder, men vi skal heller ikke opptrå, hverken vi eller våre allierte, på en slik måte at vi virker unødvendig konfliktsøkende eller provoserende tett opp til russiske grenser. Men det alligevel en reaksjon på
en oppfattelse av øket russisk militær opptrappning på den andre side? Ja, det tror jeg ikke. Altså, det er en situasjonsforståelse som jeg tror de fleste deler, at russernes modernisering og opprustning av alle sine militære kapabiliteter har vært veldig synlige. Og så har jo også russisk vilje til å bruke disse kapabilitetene vært veldig tydelige, både på Krim og Ukraina og andre steder. Jeg tror ikke man kan underdrive den betydningen av at man for første gang siden 2. verdenskrig har sett et europeisk land som har annektert en del av et annet land. Det er egentlig ganske stort sjokk. Og det er et folkerettsbrudd som er svært alvorlig, og som preger hele forholdet mellom Vesten og Russland. Jeg noteret meg at du har på din slide at det norske parlament skal ratifisere denne avtalen. Og jeg spør bare fordi nå Laumann ikke her lenger, måske han et annet sted i rommet, men vi har en verserende debatt på Færøyene hvorvidt det færøyske parlament skal ha en avstemning om en radarinnstallasjon på Færøyene. Men bare for at make it clear, det norske parlament skal ta stilling og vedtage positivt den avtale med USA. Ja, den skal ratifiseres, altså bekreftes av Stortinget. Og det krever jo da et flertall i Stortinget. Det har vært en... Og det noen forskjell på den nye og den gamle regjering, altså i forbindelse med at Ili har haft et valg? Ja, det er for tidlig å si, for vi holder jo på med for regjeringsforhandlinger, as we speak. Så hva en ny regjering vil mene om dette er jo... skal vi si et foreløpig et teoretisk spørsmål. Men det er jo også kjent at i utenrikspolitikken så har de store politiske partiene i Norge stått sammen om linjene. Det gjelder også NATO-medlemskapet, det gjelder linjen på avskrekking og beroligelse, og dette på en måte har vært bred enighet om dette i Stortinget over mange, mange år. Men det er klart, vi er et demokrati. Det betyr at det er også folk i Norge med ulike meninger om dette, og det vil vi sikkert høre. Ja, takk. Årsaken, og takk snakk og tog. Spurningar ur salen nå? Bill her beint? Ja. Fortsatt mikrofon. Takk for interessant presentasjon. Jeg heter Bill Justinsen fra Lagtinget. Og det er litt videre i forbindelse med det siste spørsmål som Heine stillede omkring ratifiseringen i Stortinget. Hvordan foregår sådan en ratifisering egentlig? Blir det en ordinær debatt i Stortinget? Blir det forslag som blir behandlet første, andre og tredje gang, eller hvordan dere gjør? Hvordan er det med klassifiserte opplysninger? Hvordan forholder man seg som parlamentariker til den situasjonen? Ja, vi har forskjellige måter å håndtere ratifiseringer. Altså, noen ratifikasjoner er jo formaliteter og går fort og gjennom uten særlig mye debatt. Men det kommer jo da altså litt avhengig av hva som er Stortingets kompetanseområde, men det er jo en del avtaler som skal ratifiseres i Stortinget, altså av lovgiveren. Blant annet fordi kanskje man krever lovhjemmel eller lovendring som følge av disse avtalene. Og da vil det komme et forslag fra regjeringen til Stortinget som kan diskuteres for så vidt i flere runder avhengig av hva Stortinget selv vil. Så det er litt for tidlig for meg å si hvor stor eller liten debatt det vil bli om disse avtalene i Stortinget. Det vil også være opp til Stortinget selv hva man ønsker å gjøre. Men vi har ikke den samme tradisjonen som i Danmark, hvor man skal ha en første gang, annen gang, tredje gangs behandling. Det holder med et vedtak, med mindre vi snakker om grunnlovsendringer. Da skal det flere storting til. Takk. Spurningar? Ja. Gjør så vel. Ja, tusen takk, Lars. Jeg kommer også fra det færøyske parlament. Også du nevnte det nordiske økte samarbeidet på sikkerhetsområdet, hvor man kan vel si vi også har gjort en slags nordisk musketeriet med det samarbeid som har vært efter Stoltenberg-rapporten. Men mitt spørsmål er kanskje mer teknisk. Når du nevner Norges strategi, arktiske suverenitetshåndhevelse og den situation som vel har eskaleret litt siden Krim-annekteringen, hvor store investeringer
gjør den norske stat i at utføre denne strategi, altså militært? Har du nå et bud på hvor mange, skal vi si, milliarder norske kroner man har investert i materiell, og det spesielt i fly eller radar? Altså, hva det for krigsmateriell som man har investert i de seneste år? Ja, nå ber du om mange tekniske detaljer fra en skarve diplomat, men altså det jeg kan si grovt sett at det norske forsvarsbudsjettet ligger rundt 65 milliarder norske kroner per år, og det vil si vi har nådd dette 2%-målet som ble fastsatt i Wales i 2014. Så vi fra norsk side så mener vi at det der vi nå bør ligge i den situasjonen vi i. Så har vi jo gått til anskaffelse av, jeg tror det 52 F-35, altså det som tidligere het Joint Strike, da husker jeg, eller Lightning Strike, eller det bytter navn hele tiden, men F-35 I hvert fall modellen på dette. Det har vel vært, så vidt jeg husker, den største anskaffelsen de noen gang har gjort. 52 fly, det ikke billige fly, dette, og de skal jo fases inn over mange år. Så har vi gått til anskaffelse av nye ubåter. Det også en tung investering. Og så anskaffet vi jo også nye fregatter for noen år tilbake. Så det investeres også i overvåking, opplagt. Altså, som jeg sa, utgangspunktet vårt at vi har disse kjempesvære havområdene. Det deler vi jo for så vidt med Færøyene og Danmark. Hvor man både skal drive overvåkning og håndhevning i. Så det store beløp, og det har vært satset kraftig på investeringer i forsvarssektoren de siste årene. Samtidig som forsvaret også har gjennomgått en betydelig modernisering. Så skal du få noe mer svar enn det, så tror jeg må henvise deg til våre faglige eksperter hjemme, som opplagt kan dette mye bedre enn meg. Super. Jeg tror vi sier tusen takk. Hvis historien ville det en lille smule annerledes, så var vi under Norge, Færøyene, og ikke under Danmark. Men nå du en utenforstående. Ja. Vi sier tusen takk, og så halte vi forberedt klart til politiske chatje. Lars Andersen, tusen takk. Gjønne en hånd. Hello. Du.
Så läs. Fra. Super. Tusen takk for det. Thanks to all our guests for very interesting presentations. Thank you very much. And now we're going to have a political debate, unfortunately in Faroese. But some of you didn't attempt to speak Faroese, so maybe you will catch some points. Hjertelig velkommen til alle politikerne som stand der. Jesper Langgaard, Sambandsfløsjonen, Høgne Høydal, Tjåvalde, Bill Justinsen, Myfløsjonen, Aksel V. Johansen, Janafløsjonen, Annike Åsen, Folkefløsjonen, og Bjartne Karasson Pedersen ur Framsøk. Og som jeg har skilt av noen, så dette nastan utenlandsnevntene. Nastan. Bjartne, du sitter ikke utenlandsnevntene, og Folkefløsjonen og Sambandet har 2 på. At tikkombanen som stand her. Jeg kunne huske meg at börjar vi att sätta en simplan ja-nej-spurning. Vet om politikere klarar att svära ja eller nej utan att ta som allt möjligt annat. Och vi börjar bara från en ända. Skulle förr ha en NATO-radare av Sandfell, Jasper? Ja. Høgne? Nei, bare hvis vi selv reger radaren og selv samler oss ved NATO. Okej, han börjar vid nej. Bill? Ja. Axel? Det blir ikke til å si ja eller nei, men vi positiv, men under avstretten. Annika? Ja. Och Bjarne? Att det kom för komplext att svära på, men i all radaren, och en radar nejor. Så samgången klarar jag svära vid en år anstående måtte ha några sättningar att säga att nästa ja-nej-spurningar ska löktinge ätkvöa, alltså atlet så utsett löktingslivner, ätkvöa om vi skulle ha en radara, en NATO-radara av Sandfell eller inte. Nej. Ja, självande och möjligen en fucka kvar vi skulle ha militär utgör att det för. Tack, Bill. Nej. Ja. Ja. Det är pura grundläggande. All right. Tack för Sera Gray svär. Så kunde jag också med att sporsta lutsende brejare hur tid överhöver och ifrån spira tar vi så näck och vi får inte sitta till klockan 5 skulle lugga helt så säga vi får att ända syndro är en toy. Man kan ta så ett längt och andra brett om stövarna så pröva att vara också konkret. Hur så såg det överskipa och på allt det här ämne som vi har diskuterat idag att ökt rivalisering mellan stormakterna och i Arktis har en sån trickle-down effekt och har visst här att vi knappt blir mottaga stöv till några kanske också obehärliga spurningar. Vad skulle vi göra? Hur skulle vi navigera i hisner nutja verkliga någon som korsne inte så fjärr hvis vi får att det kalda krutje. Allt vi börjar bara häsmene vi Bjartna. Kvar den ivskipa och tankar om förska stövna bara nu. Det som är alltid nog så avhåvers det är att under kalda krigen så var det en öliga polarisera narrativ. Du hej öster motvis väster och så hej du trialont. Så jag tar så nekvent man har funnit en mer globaliserad en hem vid allt komma kvar när vi till ekonomiska interdependenser med länderna till mer frihet till mer demokrati och så är det också vi tar i mente också underligt att man nu för åter till det så här nej men här bara ett gåsinna väster och ett önsinna öster. Jag tycker vi inte på att så här falskat ekonomin här. Är rocknar vi av världen är mer komplex och nuanserad än så. Och tog alltid att man måste täcka diskussionerna för vad det tog att det är inte så första röj för mig att säga sådana gamla travar som vi är en pastor Västerholm någon vid dåliga demokrati vid självande gera vi det. Det är inte intressant. Det är nog så giv. Det som är intressant det är komplexiteten. Det är att utflyttningsvirre i förrjun det är parsvis orsaka av Ryssland och också en direkta avlöning av materiellsyn och så vidare. Summa summarum så halt jag det näck mer komplext än vad man lätt det bära. Super, tack för det. Så tackar vi Annika. Ja, tack för det. Förjar hava en gilta möjlighet i lötene. Och kanske kommer hända stövan också knappliga åkon, men det borde ju inte. Man talar öle ofta om storpolitik och utrikespolitik att det finns inte något som heter goodwill. Det finns bara avmål.
Och förr här var den grad stor avmål, både mot Ryssland och mot Kina, och utflytta för 2 miljarder kronor till Ryssland om året. Men allt Europa, inklusive Danmark, stångte till havner så stod den russiska marknaden öppen för förska fiskeskeppen. Så och det bunten nog tattar att någon öron London än bara Europa och USA. Och ta boila de var standa pura klart. Och tog halt att de skulle inte vara naivt för fram här som alla. Jag var så som norrländska samstadsrör i USA i 2012. Jag har haft avmål för arktiska öarna i nog år. Och jag undrar mig, bäge tar jag var in i statsministeriet och i säkerhetsranen och i återhusmalaranen, att det var inte ett år om arktiska öar. Det är unga arktiska strategi och hette inte, vad ska man säga, avmål i Nordatlantshavet. Det undrar jag mig, samstånd som man tog radar ner i 2009. Nu är knappt jag hon avläggande eisen från USA, men det som vi säger, som har roterat förra måste vara naivar och så trycka några samband och skulle vara och för den världen och världen vid det som vi gör. Tack för det, Axel. Ja, alltså helt överköpa så är inte EU om att vi det följer ner ett friare folk. Vi tar inte att de lägger på näkran och luktar ju ofta samtidigt för vi det är en åttavälta och men avpjörsen är han att så tar jag loftrum så är det så där att slå för det och så floffer kunde vilja ha nytt landet här när det floffer kunde flicka för loftrum åt av så jag det. Det är så schysst och vitt vill jag väl åttavälta och är friare folk så är det andra som kunde lägga och om stor krutchprester och ta över en av varje möte och tog är som sagt utgångspunkt post ut för ratar är här på att ta kan switcha att switcha floffer som kommer lockon ett missil som kommer in i första loftrum. Och det vill sagt att vi så möjligt för vara pumpmal. Talar med Eva stoj, alltså Island sitter radar upp och Danmark gör det, och Skottland gör det, och Norge gör det, i halvt Hetland och några radar. Men alla för så inte har radar och det blir stor creature så är det lättare pumpa för det. Det är så inte som silen för den täcka ska till försök ta rakt också. Men till är ju en tutning för oss, Janne Avlarsson, att vi inte får att ta stöden som var under kalta krigen, att det är andra som har en vita och fyra sjöfärjan. Det vill säga, vi där tror att vi att Danmark har natt sätter det här när radaren upp efter radaren, men att vi i färjan har stora vitan som Danmark och så att NATO kan gå fyra sjöar loftrum och så vi tror vi det och allt vita kan fyra gånger hemma. Tack för det. Bill. Ja, i 2006 träckte amerikaner sig bort ur att driva radarna i Islandet. Islandare tog ta stöd till att ha för sitt egna bästa hade kom till den nya stöd att torra land måste självande vara en parser av varje samstarvnon och tog att ta sig själver att räcka ta radarna. Och det är nog samma stöd vi har. Det är ju också egna AHO att vi vill vara vart. Och tog är det också simpla skilta att vi tar också past av tog varje samstarvnon som det är att vara en pastor i Jöken Danmark av NATO. Och tog så jag vi tar i midflöjsten som pura naturligt att vi får hesa här installationerna och sådfället. Fyra och egna bästa och fyra välja förra folk och fyra att kunna vara en pastor av till NATO samstarven som och att kunna lägga lite syndra rikt till. Vi släpper pura outchapes alla ställen vi har onkan här, vi har inte militär, vi har inte näka. Vi får allt outchapes. Så det att vi läta ett lite fäste till det alltid är en öliga bolig kostnad för så vitt att vara täcka in. Fint, tack för det. Högne Höjdal. Jag kanske inte mer säga när det så ut långt tid men jag måste säga att jag ärgar med gå av en Axel vet att det undrar mig alltså otroligt anäkt att upplösa gå men att jauna flocken skipar för en tilltag som så tydligt bär över ändamålet att vi skulle säga ja till en är så långt tid nämligen Danmark för det rörs nu AHM med NATO hur sagt ja till radar och så har all inlägg här först tillsammans vi nämligen att vi skulle säga ja och vi det några stackala då som undervärja och vi har många just något nytt och så vidare jag skiljer det så det har sagt. Det är alltid att allt som sagt det får inte få upplösning men det är en så gjort. Vi nöjas att huxa om för vi själva vi är privileged hem. Och vi lägger som en stor havsshow mitt och i Nordatlandshavet har alltid li här till krigsspänningar har varit bei under örenvälda var det under kalda krigen. Alltså nu om spänningar svartkvita spänningar till världen täcks uppåt. Och för jag har AHM. Ja, och AHM är det att få
avdubbing, lavspenning, at det er trygt til okkar, vi er en sjåførende sjå, her er det trygt til okkar ferast her. Og hvordan gjør vi det best? Det er det vi skulle ta oss om, at avgjørende kunne bære føringar teka. Det er ikke en avgjørende langt tid siden Danmark, nå er det bare for åkna kvikene, og det er langt etnast. Hvis vi skulle ikke bare få en offer you can't refuse, så må vi selv samle oss ved NATO, gjerne ta oss av Danmark, eisen vi Østland og Grønland, hvordan hundene får vi trykke at okkara nærøtje, som er midt i Nordatlandshavet i Arktis, vil et lavspenningsøtje, har vi ikke etja til økta vapnadopping, og han avgjør med å ta fakkareislig, og fakkareislig er ikke veldig steder her. Det er bare vi ensøyes tala, og man får at her synder holdbøyte føringene, kvikene avgjør, som størrevelden i Danmark har sagt ja til. Takk for det. Takk for det. Jeg spør til Pura samt, Erik, ikke ut for at du bare sier ja og amen til alt det der. Takk for det, Høgne. Ja, at det er feil vi høgna til, det er jo sånn tror på det som han selv sier. Det er som det snurrer seg om til at vi har i nekvar, i 3 år, oppleva et økje her det vil øyla lavspenninger, og det er alltid vi har ødelig fein om. Tyvärr upplever vi att såla sig stå inte och jag hade det skärle som tjur skal eller javnaflockna folk att inte görs är otroligt gott. Jag hade det gott det har mött väl upp här. Jag hoppas ju ösnen att för läsa det skärle. Det är gott skärl. Och jag hade ösnen svärd till högna helt från början. Så är det väl just pura gröt. Outjeren ligger till okon. Att vi så tar undervikt till halt någon men till vi som säger ja eller nøy til enda nattradaren. Men hur ska man så ikke spyrja løgtinge hvis det virkelig er så at vi hørte akkurat Lars Andersen sier at norska stortinge skal ratificera disse avtalene ved USA. Løgmaver sier tappers til tætjer og andre land ikke. Og det er sånn en spurning om hver sjankra, hver kategori vi snakker om. Men hvis det er så som du sier at føringar skulle ta avgjørende, hvordan vi ikke bare letja det ut? Det er aller helst stor marlod og fyrtid og lukal. Ja. Nu var bra Løgbar Øljan utørslig, han helt ikke at vi skulle ta det inn i løgtinget, det er samtrøy, og man kan si at det tog man hever henne åttandes nevnt, og hun sender oss i grunnlovene som nekka som skal være her. Og her ligger nøkker områder inne, og her med andre heter skal øsne vidtjøres. Ja, det skal vidtjøres her funnet, men hvor er ikke eisne? Og så kan man si, skulle man så føre sin det vujer? Skulle man sagt, men det er nøkker ting vi kunne vidtjøres til ting noen? Ja. For så gjerne at det endelige støvende tar vi komme inn i åttalsnevntene. Men jeg heldig at det kan også bli sånn det feirlig. Så er det reelle kjøtt at vi tenker gjør vi noe til som løgtinge veldig yngste, eller for det dumt det, og hever løgtinge til neiv og kunnlegge til å kunne teke avgjørende. Da blir det sin tro på å si, men vi kunne ikke være inn løgtinge ved ødlån, og da sier men da er vi ombå i uttalelsene og øye at teke avgjørende her. All right, takk for det. Vi er ferdig i rommater. Vi skal nok slippe, men flere har markeret. Annika først. Helt kjøtt? Ja, helt kjøtt. I mån til løgtinge, så det er ikke nivå, men jeg tykker at det tjener enda mal og bedre, at det er en større åpenleie om hese avgjørende, at for folk vet hva gonger fyrir seg, at løgtinge får høve til at område dette. Så hvis det er en fria ratar som velger Katlan, så burde det ikke være det store trobeleie at vidgjørt han for løgtinge. Det er lukket som utgangspunktet. Arktiska rådet ble stående i 1996 som et friarforum, at det skulle frigjøre valgta. Men det som också så nu är så att det är en ökad spänning men emot till det som jag har i början av inläggen att det är eisne AH-mål till förrungen att vara vi och att få inled och att så radaren kan och få inled och 4 gånger i förskol loftrummet att också få servitan att också få starfolk som få ökta vitan och vara vi i alla processerna till öljande område och diskutera eisne löten om att ivetaka loftrummet och det är essentiellt vi också ivetaka loftrummet att dere hava iver okra loftrummet och här är det några intöker att få. Tack för det. Så jag har en avsämje in i samgången i eisne om enda spåringen hver skal taka støve. Høgne og så Bill og så Axel. Hatchet. Ja, det gleder meg at Annika helder til, men jeg helder at synder så i spår bare til som at jeg vil lagt den ikke noe ikke. Altså. Ja. Det som hender her er en avgjøretid, vi har slett ikke vært videre for forhandlerne, vi har slett ikke vært bort. Akkurat som det i Danmark tog avgjørende om at sanksjonere Russland og søke Ukraina, det kunne rakt alle noen utflåtning, vi kunne at han er språket li etter vi omgår. Det sier vi har slett ikke bare om avgjørelse som har så stor en tøtning for oss. Ok. Så kunne jeg hos spørs Jasper, altså hvis jeg sier vi munnebød, ta et heivar blir myndig. Ja, nå blir myndig. Og det er mest du slipper å bestemme selv hvis du helter akkurat det samme som meg. Hvis du gjør akkurat det som jeg har sagt. Det er ikke frelse, det er ikke demokrati,
Det ikke, det snurrer ikke om han samrangarsøv. Vi litt i akkurat posisjon, og kunne hava, hvordan røyne hava en dialog bæger vi Russland, og så har vi litt midt i elsens eie at det kommer til spenningar mellom størreveltene. Og vi har sagt, ja, men ok, det vel mulig til bruk for sin radar. Men så sjølvan skulle vi reka han sjølve, og ta avgjørende sjølve. Hva egentlig argument imot det? Jeg skylder ikke. Vi får sånn argument. Men hva argument imot det? Vi sjølve skulle ta avgjørende. Men sjølve reka han. Hva argument imot det? Men hvis vi nå sier, får ikke vi ta avgjørende sjølve, vi tar en ertkvøv om det, og vi reker sjølve, så du ikke imot principiellt hvis vi parkerer det rydgesratterlig en løte. Du ikke imot en ratar av sånnfødle som parster av en vesterlensk NATO verdiger og imot eventuelle høytan og estan fra. Helt principiellt. Helt principiellt, så jo, så kan det godt være imot det. Om jeg møter, et eller annet politiske skipene, vi som ombår for folk, møter at en tøylig avgjør for at bestå punkter en vapnadopping, eller en øktan spenning mellom Russland og USA. Det har vi så vurderet fra. Okay. Vi skulle si det her som sippar. Vi skulle ta støv til hvordan sitter vi Javnveien og Valdsjavnveien og Norrlandshav. Til akkurat mål. Takk for det. Så var det, jeg glemte det andre av tykken. Axel, først kanskje? Ja, takk. Ja, for det første, så du tenker der erfindingene ikke høgna, så det ikke enda vanlig vi tiltaksene opplysa folk. Å få tjatje og ikke av nøkler kvikkene og av seg avgjør. Annars alltid og høgni slett ikke øyelig avsander. Vi sier bare til at jeg sier også til at førjer skal sjående hava så med innlitt som Danmark fær, USA fær, NATO fær, og etterlitsradaren. Så for myndelager vi har akkurat så med vitan. Og jeg sier også avgjør skal takke seg førjer. Lagt ikke øyre takke avgjørende. Men det var bare sint at det var norsk døgn høytal, så lagt ikke takke avgjør, så lykjes til meningen Danmark krever, så tar hun ikke vi. Så vi skal halta dem avsatt som Danmark. Så viskar det. Det er ikke mening, men så hoksa man selv over, så kan man også godt halta at Danmark ångte hever en kilager om påskap. Og det er ikke til vi halta lagt ikke takke avgjørende. Det er ikke søgnas forsvaren. Så hever lagt ikke 4 ferna samtidig at vi skulle ikke ha hernalig utgjør og hernalig med i fyrir. 4 ferna. Kan så et landsstyr bare ignorere at det er lagt ikke samtidig til kjøkken søgnas forsvaren og sier vi ikke gjør noe annet. Det er alltid ikke rymelig at det er lagt ikke til noen. Og til at vi ikke har en åpenløyke og virer at den demokratiske spillereglene, så er det vant til at folk får ildkita. Også kan det ganger og skummel fyrir seg at de ikke kan ta seg harst om det her. Annars sitter selv i utenlandsnevnene, og vi har flere funter i landstyret om at de alle her på en. Jeg halte ikke jeg vil ikke neka vite en som ikke vil diskutere i det allmänna rum. Så det här är ikke nekva benjefyren som ikke skal komme fram annet. Takk for det, så er det Bill. Ja, her skal sies at vi først har funnet utlandsnevnene, så vil jeg begynne med å legge telefoner og telter og alt inn fra åkken armen for å ha funnet. Så det kan være at onker sier okker som ikke skal høyres av øren. Det gjør ånga mening. Ta i og nå Axel og Høgni og Ære vil jeg bare diskutere det her, så er sånne bæg kinesere og russere slipper høyre alt som vi har å bære fram med det her. Så da vita allt som vi tog og tar känna alla avsämnar som föringar hava. Det kommer att göra att hej som vi samstarvar vi för att vi egentligen vären vi att låta föringar upplysningar. Tog att vi är en uttryck och oallutande samstarvspartner, tog att vi diska öppenlöjga. Så gärna hesar samtyckna var gjorda som Axel nämner. Så har vi lagt inte just öjna samtyck som öjder stjötnarskipan. Kvar och i en utanlandsnämnd har vi finnit öjna uppgave fra löktingen. Det är samtyckt och i löktingen. Att utanlandsnämnden ska täcka sig av akkurat sådana ting nettopp fyra att vi kunde vara tidsen i allvara ta i vid vitcheras likvidskift vid andra land. Tog i alltid heter det synte farligt spel. Tack för det, Bjarne. Flera markerar, men det är ja, det är sån nek man kan få in och men det som är inte skilje det är att man vet och ser att det är en uttörlig efterspurningar eller det är ett behov för att få en ratare att sätta upp på soffödle som ska vara en integrerad pastor av NATO etterligt Sverige. Tar man vet här så hade det underligt att man lägger sig omkursvägna kärflätan för ett dankstillpå om en ratare upp på soffödle som vi inte har myndlagan här som vi inte skulle ha apert av som vi inte skulle få själva och vara omkursvägna förbojkingen och i dialogen nu vet jag att danska kötten tar sig om att intrea föringar i processen men det kan jag inte bruka till sån det är reellt lite vir för mig. Det som jag alltid har tutning till är när vi diskuterar alternativ. Är det ett alternativ som till dömes att sätta han upp själva, vi vet vad släratar det är, vi vet vad levererar han, vi vet vad skall, vi vet vad manning ska till. Det är inte mer kryptiskt än så. Det ber väl till att föringar själva för något av sig tingene och samstarv vid NATO eller är myndlagar, det kan vara norra, det kan vara Bretland
Och Aaron nämnde till dömes att tar suggest sin största på om det under danskon eller förskon myndlagon. Så jag skiljer ju att ta alternativ inte vill diskutera. Så jag tar för det första en go sagt om man ska ta som att ta över loftrummet som Annika nämnde och det ger oss när vi faktiskt tacka arbet. Hette inte tacka arbet. Tack för det, Jesper. Ja, jag Och så högt ner såna. Jag också lyckas svära högna. Han spurte det här. Alltså mynden som han brukte av sån där barnen och mamman eller pappen min skulle det eller föräldrarna. Men jag husker att mynden jag högna mer helt kvarsyn av rusflaskapen. Vi må när vi tar ut oss rusflaskapen men så tar vi om 22. Vi tar som ett tjon här till andra maur och kon eller bäg kon och kon eller maur. Och det här ger det som en ta blivit mynden jag inte helt en annan. Vi kan gå för att diskutera det här istället för. Lucka väl det pasta som tar sig samman. Och då kan man säga nu har vi helt en ära stöv här vi tar alla akvarör vi har liva lunches samman och vi har ett gott tjonaband. Tar vi så kommer till spårningen till Axel. Ja, det kan gott vara att det ännu inte vill en spårningar om, men gå så ger det hettar, gå så ger det hattar. Anita vill lucka som alltid hållt allmänt ljus. Men vi kommer bomba sig till en stöv. Här det inte talan om att det är några ting som borde vara allmän som är knappt kan bli allmän. Och tog jag alltid det viktigt att vi lukas vi håller gång till inte bara här det point nu men kvar är vi om 5 år eller vi tar så om 2028 ganska så där vi säger ja högne och så är det 2028 att han kommer. Tack för det högne en short replik och så Annika. Ja, det är nog stolt att spela med mynden där. Alltså vi hade tjonale jag Jasper och samma års nu vi har det Rogers fällskap om mat. Det är ju inte fällskap. Det är ju ett förhåll där ett Rogers som bestämmer och så heter han undersåtter. Det vet vi så ser det ja. Så jag vet inte, jag tycker själv att journalen du har sagt att nu har vi inte äger man köpa en bil. Och vi ska inte ge att akata bilen och släppa inte köra själv. Så vill inte. Att det är inte vi äger rätt och demokrati att göra. Det säger sig själv. Det snurrar som man vill själv ta vill att ta äger. Och jag skiljer inte rättliga. Ja, men det är jag som tar skulle öppna en parterapiklinik samman. Jag ska göra och annars ska det bara säga att det journalen som man tar så kan se det här, ne? Ja. Tar vi att han nu tänkte fram. Vi sätter skulle journalen väl förra dammar så är det journalen här bara bror ena för sport om det drar in fram till allt där 64. Hon säger nej. Och sitter där en. Så det här var jag tvingas sätta sig. Det var jag tvingas sätta sig. Ja, tvångsäktenskap Jasper. Annika markerar en låte. Ja, jag ska inte komma in i äktenskapet med Högna och Jasper, men för jag får åter till Male. Så har uttalandsnämnd och nämligen inte givet några tillsökning om några ratar och har givet några landstorsman i Uttarsmalen heimel till affär under samrådningar vid danskostötterna om en ratare och lät det bara vara pura klart. Han ska alltså komma åter i uttalandsnämnderna vid en samrådningar urslite. Och ta en nöktande samrådningar urslit 4 förjar 4 lägger stöva eller det möjligt 4 tägarna stöva. Och jag har fullt allt av mina kollegor i Uttalandsnämnden i halvt att det är skilda folk som inte färre ut vid tronar upplysningar så det ber ju ångan 8-4. Det som jag halde är viktigt och i öttelsen här Uttarus politiska tjärtjen och det är att dere inte spelar om korsen av hånden. Här så följer själv vi har sitter vid samrådningar. Här som dere har först pennan, här har dere finns urslit och kunna ta makrell samrådningar och andra vidskifte. Och det är det som jag också eisne på sikt att dere skulle utnytta i här som förr. Nu nämnde jag loftrum i Johanne. Och nu gjorde man en avtal vid ICAO att Island skulle räcka etterlit vid loftrummen och färjan till att säga att här får 30% av öllon intöknen som kommer av flåfören som flickvar i förskål loftrummet. Det svärar kanske till 200 miljoner om året. Så här är det möjligheter, hvis dere färra rätt fram, att själva täcka räge och ratar någon, kanske inte på en vägen, men på sikt och eisen få till intöknar som några av rösten eia. Så några eia på sikt att klara hälsovirskiften själva. Tack för det, Axel. För det första, det är gott att Annika Olsson är ju aldrig av åttalandsnämnden att man är helt som en tronarskylde, men jag har också aldrig av löptingsfalsk, och som en politiska målståfalsk, om man kan kalla det så här, att det är inte ting som rör på att leka det som finns vid i tronar. Så det är fullt allt. Det kommer akkurat i uttrycka loftrum, så jag har alltid sjått att det är östne, jag vill uttrycka loftrummet, det är arbetet undanför en samkåka vi. Jag har alltid intökande var 100 miljoner kronor här är om året. Men att harst Annika också för nämnt det här men vi ratar nu så ska vi få intöker att det fyra att läta upplysningar till NATO. Alltså så vi har Sjöstå och Limer i NATO så vi skulle gå till alla 400 miljoner mar i herrna var utrustning. Och det ska det inte allt men så intöker på att läta några upplysningar till att fällskap så ska välja och något för.
Jag halt inte ordet till man syntna över rätta för själva som helt rätt så har stånker samman. Att man lyckas svär på att det är värst här jag säger. Jag nämnde inte. Det har sagt för Gud säger. Jag säger det är inte Janne och tal du ska säga rätt till inte rätt på framtiden som du säger. Jag har alltid föringar på sikt ej att kunna ta sig av som vi i skiften själva. Om också vara limor och natt till en helt annan spårning. Men att här var efterligt vi en ratar och gånger för chaufför ska loftrum och samstås ice loftrum till inte tro. Tack för det. Jag kunde huxa mer spurs. Nu börjar vi en sån nice spårning till Janne. Och som man hör så hänger utanrikspolitiker. Vi får öliga kött att diskutera för Danmark och ta riksrättighet. Det hänger bara avlösliga samman om man vill det lite. Men hvis vi prövar att det här vi har kunnat på tandspurningen. Att det en nice spurninger. Skulle förjar överhuvud vara en pastor av Västerheimnon, skrastryka NATO och i varje och trycktar politisk sammanhang. Bjarne? Ja, jag hade inte naturligt att det är något av det görs som en sort annex till understaten Danmark. Jag hade att hvis man gärna vill vara pastor av västerländska hernar samgångar så hade jag att man kan röjna eller sätta sig mål för att man ger till som man själv står och tar man öjna för ett mun till blir en nationalstater. Och det drar till som jag alltid tror på nu i här som för någon. Här är det Danmark och NATO som har tinkast om några vidskifter som kräver avböter mittel andra ett lite vi förska loftrum någon och kabatar och så framväs. Men så länge som vi inte är en showstove så kan man drömma om tandagen. Nu är vi inte en showstove skulle vi förra anno 2021 över en pastor av NATO och Västerheimnon. Det spyr ju att det är politiker i förrjun som säger eller inte om det är russisk eller amerikansk eller onkel andra flåfer som flickver. Vi skulle bara sälja till dig som vill köpa för oss och ta er och politiker. Är vi pastor av Västerheimnon eller inte jävla nej? Ja, det är vi i nästan alla aspekter. Tack, Bill. Ja, självande är vi till. Alltså, du säger det är några politiker som håller något annat. Jag känner bara en. Ja, okej. Ja. Men jag sa ankrar av Facebook att rätt tog ena. Ja. Självande skulle vi till och till helt naturligt vi ligger här och jag hade vi det som Axel brukte året för källa. Jag hade vi det öle för källa. Så jag vill släppa otroliga väl. Och tog alltid att vi skulle glädjas om att vi kunde läta ett lutcenter in till detta samstarv på hända mat. Tack för det, Högne. Ja, hade man svär på. Nu bildas för den så så på den lagman om vi om att det har lärt mig. Alltså herra Jemen det har ju 226 för showman under ören väl var det. Till med det högsta och civila tappen i någon land under grund. Så ser vi om att lärt mig. Vi var bombamaljen allt kalda krutche. Och skall du vilta henne i vardamad inte men det är alltså fast kvitt i rönna ta kvackare på sig. Ja, vi tror i pastor Västerheim. Men vi har inte förhandlat vet att John var vi och tog oss av NATO. Där sitter ju sex vill ha det som men vi kunde gärna avtala om civila tillbringar så här och tog oss om att det ska kosta 4 miljoner axel. Ryssland är alltså limer NATO, det betalar inte något NATO. Det har vi det. Om Grönland var limer NATO hade det helt inte betalt något. Och det hade för helt störst för limer. Men så du gör såna avtal. Spårningen är bara är den 4 månader för oss. Att vi tar hernar ut i förrän så kan ge också alla smål. Det är vart vara vid korsen. Det vet vi skulle komma att gå för bjåd en krigsstöva. Så vet vi att brettar hade inte gått till om russar hästtag och förjar till döms. Så spårningen är bara kvad är det vi vill ha och är det nejot till välmöld en radar kan vara skilla gå över. Men tar det är gott för det kan själva så kommer se vi till de russar för inte öka spänningen. Ja men det kan också gott radar kan brukas lockor som vi tar samma täcko. Det till. Så vi skulle ta våra egna avmål och ta upp öden till öken vidare och inte spela vi som smådranger som har hållit det och vi måste bara säga ja till det som Danmark kommer nu får vi äntligen inled det här hjälp på att det är något fatt. Bill helt stort Arne Jasper för året. Nej, alltså är alltid att jag tror en Högne Röjner onkel så väckna att det nya ger att honor har Lucien Örvis mening än han. Han är en av Isländare. Alltså Isländare reka sina egna NATO-stöj, sina egna stöj och betala för det. Isländare har ändå sänt folk till Afghanistan så att de kan här ha lootage på era matar i Afghanistan. Vi ser fröken och ekvan imskon och sen har gold för det. Tar er sannliga vi på ekva matar. Jag ser vet inte vi på samma matar som tar till dem. Vi släpper öliga latt. Och nu är det en diskussion för vi skulle inte en gång hjälpa några nejers människor att komma till förjar i nejstov i Afghanistan för att släppa bulja. Alltså är alltid jöknegångande alltid vi släppa öliga väl och tror skulle fein om vi kunde lätta näka och vi kände tog att
Føringar sild og fisk ur Íslandi til Bretland som til Kruinon, og da døy nekve føringar tog i sambanden. Jeg vet ikke hvor høgne blandat her og på i dette radarmalet her. Altså, det kan ikke ordentlig samanberast. Det en helt annen støve. Takk for det, Jasper. Ja, vi var jo nu i England i Sørsvig og Utlandsnæmnden, og hadde så funnet vi Middelland og Ísland. Og for noen andre siden valgte så Amerika tøtja seg på sjur Íslandi. Og det som hendte, øyla stort at nå, som noe helt stort at nå, det var det den rikka russiske flåføren lå og flå rundt utenfor Ísland. Og vi skulle ikke være naiv, for vi hadde at vi skulle bare være neutral, vi skulle ikke blande oss. Vi må velge. Vi må velge ut hendavind til handavind. Og her halte jeg at det halde bra, nok så bra semja, at NATO han parsten som vi øya velja være sammen med. Og det halde jeg som vi skulle feknast så vi tar som vi reagerer i, og som lydjast og kommentarene allermest. Takk for det, Axel. Så Annika. Da det kommer til verre tyktarpolitikk, så vi de parster av Veststrøm, noen til Røysnivium. Akkurat det kjært, akkurat her, da jeg sier 400 millioner, så det at man sier at NATO-limet skulle telle 2% av BDO. Og til Sverige er det cirka 400 millioner for jo. Det kan vel være videregående gjørs det avtale ved NATO, eller hva som limer, eller som må være kjoss og kjøy, eller at de så var det jo, så vi betalte nækka. Men det man legger opp til at man kan si at det fyrir det verja okkon, skulle betale okkon penger av det fyrir. Det er helt kjørt land. Takk for det, Annika, og så Bjarne. Ja, nu spurte du om å ta rundt. Lagt før og gå var parste vi. For i Folkefloksens vekkene så er det jo en parste at vi allierer i heimen, og her vi eisne NATO. Sambarsommån i Folkefloksen. Sambarsommån, men da det kommer til styrke så må man ta støve, og til her og hette lukken til. Men det er mest ikke at du skulle ha gode relasjoner og gode samband vi er av tjoer. Det som jeg kunne huske om jeg har lagt av trætet som kjærtsen, og det er at og her var ganske flott å gå fra en makropolitisk og storpolitikk vi ratar og til 1000 ganger 4 mellom Russland og USA, men og her var i den grad eisende tørv å diskutere en mikropolitisk trobelegging som alt okra infrastruktur vi altså utgången til netsamband og så videre. Og i løten en stor diskusjon i løkningen om å privatisere et nå SEV og privatisere okra orskekjørve. Og vi er nødt til at heka til diskusjonen eisen som gonger fyrir i løtene, hvordan cyberallop og terrorallop jo akkurat infrastruktur. Og den diskusjonen mangler fullkomlig i det første systemet. Og det er ganske mislykket viktig som jeg ser en friere der oppe, såttfell som akkurat tatt det. Men i siste enda så lett jo fjøtl og sunt og fyre til, og det koster et eller annet sted. Og til her skulle bruke akkurat forhandlingsstøv. Takk, Bjarne. Annars samde vi det som Annika Olsen sier vi kristisk infrastruktur, vi talte oss tutninga vi setter kjøtla til årskift i Østene. Jeg halte man egentlig underspiller sinter hver møvlige avlengar det kan få for eksportmarsjonen til Russland hvis vi gjør noe sort her. Og jeg halte i Østene at det vesentlige moner om danska verjan i samstad med NATO setter en radar opp i førjen, og om førjer setter en radar opp i førjen. Det sender hver sutt diplomatiska signal til Moskva. Det er samfunnsrom. Ta det kommer til radar, nu är nästan bara snacka med radar, men ta det kommer till han så förr kan man ganska generellt säga ett geostrategiskt aktiv som en pastor kan bruka eller missbruka. Och ta vid vita att det är ett aktiv och folk vill jag gagna ut av det och vi har reisrätt något det har vi för övrigt inte men det vill jag vi gärna ha. Ta kan vi sätta trätnar. Vi vill ha också att fyra, så vi vill allt annat lika ett bombemål. Det är inte sån atombomba länder av axeln, men vi vill ett mål för en allopstisch. Och ta det en risiko som vi bära och vi tar bruk för att få några 4 månader att fyra. Det kan vara till dömes specie marsnar i akong de krästane. Det kan vara att NATO och Danmark hjälper vi att uppbygga kompetenser i förrjun till att räka en slukan radar. Det kan vara övertäcka loftrummet och räka till själva. Det kommer inte intryck till välfärd av att göra det men det är mennande och själva ser och tjoar byggjant. Du säger inte spela kun vi att de fav och aktiv de vill häva och i utanrikspolitisk upp. Tack för det. Och så färdar vi till det sista vimersingarna. Högne, Bill, Axel. Så rundar vi det av. Jag är glad för att Anna Gålsen har tagit ett större perspektiv vid kvar höttarna annars då. Och här vi då tar vi samstämma. Här ska vi ta Abbe själv. Det ska inte vara en honor show så säger nu skulle det göra det. Det är så en helt grundläggande. Men de har inte ett merkantila argument. Ja, att vi skulle få en radar hvis vi får en ES-uppmål. Men jag hade till pura bort vi. Till att det som tar snurr om att vi tar ut och vi mot här fotla Abbe kan man säga trycktar och herna var malen i förrjun. Det må alltså vi så tar väktene att kvärt öker eller minkar och spänningen.
hver vandel ligger ute for förra folk om vi sätta herna var utgjør upp som kan være et allosmål, hva det 4 måneder vannsene vi tog, og hvordan tykker vi at verden ikke være så svarskføyd som man rønt å sette han opp i det, og eisen vi har spyrret gjerne i spørninger. Det er alltid det avgjørende. Så bare en lyd vil man sikkert si at jeg er ikke nægger herna var, jeg har kjørt innlitt i herna mål, men det var et sier man under krøyden man kallar for flakk. Altså man kjøy så det ut som man så var for å forvirre fjentene. Og dette flakket som kort ut vil jeg si at det det løgting eller åttansnenden som skal ta avgjørende. Og at man ikke kan vitje at det løgtingsinstitutioner spurningar. Det alltid en fullkommen røykslør. Det som vi tar oss om til løgting er omgående tidse og mattaka prinsipielle avgjørende først vi skulle hava hernar utgjør i fargen. Det avgjørende er løgting omgående tidse åttan som Axel sier målmalt i fyrir etter fyrir. Kanskje vi sinne dobbeltspil, det vet vi, men det er løgting ikke gjørst. Så det er avgjørende hva det er, akkurat normalt legger sånne verre og atlan fyrir ting, sjåvande kunne vi til, hadde det å ta noen til oss. Sjåvande skal løgtingstega avgjør, jeg halde eisen faktisk skulle ikke avgjør om nega så prinsipielt som jeg sier, vi nå har vi et atter hernar utgjør i fyrir. Takk for det. Bill Justinsen. Ja, det er synd sentralt i hessen åreskiften om at malet skal legge for løgtinget. Jeg har sagt mye mening, men jeg har sjående viring for det. Jeg tror ikke større flokkar av løgtinget som halda til at løgtinget øyne tenker seg støvende, og til rett at jeg har viring for det, særlig at tar man ombord en luttlandflokk. Det er øyne tøytinger mye at man, altså tar man vidtjør slik mål, at man røyner å finne semjer, og tog er det målet ikke avklare. Altså, det er mål som vi vil ha nødt til å vidtjøre, og hvordan man eventuelt kan gjøre for at kunne få en løsning eller en semje om det. Takk for det. Axel V. Johansen, sørste vimersking i dag. Ja, jeg har alltid at, som sagt av oss, at jeg sammen om, så skal avgjørende takes løgtikken. Det er helt avgjørende. Og til at det kommer en etterlysrater i førjens øye føringer. Altså først mynter det her var en større vitan om hva det henter i okkara øtje, okkara luftrummet som Danmark, USA, NATO og andre. Og du kan ta til handelslige parten. Så det som har stått det, så tykker vi ikke på at Russland får rause okken i handel om radar i førjen. Det er ikke kjørst vi akkurat grannaland som har radar. Men det er man kanskje ikke bandet på en pøyet her. Men man kan godt ikke truste ES. Det var ikke ES NATO ikke sammen, men fleste ES-limer er også limer i NATO. Så at spørre for det går far at tøyene ta i det som hendte i Ukraina og Krimhalvøyten her på et. Her Vesterheimen så boykottet i handelsliga boykottar i Russland boykottar i atter. Her flår vi til føren under radaren, og det var godt for okkar budskap. Det er rakt okkar øyla møynt om vi bør boykottar i. Men ta hukte etter okkom, ta møtte folk i Vesterheimen, så hukte de sinter skøyven egen etter okkom. Altså alle var at folk kunne eksplotere det som hender i Ukraina. Men det samme folkene, fleste ur ES, de vil ikke gjøre noen frihandelsavtale, så at vi har samme mulighet av ES-marsknaden som vi har av russiska marsknaden. Og en forstreit, og vi er godt for høyre til frihandel ved ES, som ikke er bunden av kanskje russiska marsknaden, kinesiska marsknaden eller øre marsknaden, så vi standa sin sterskere. Så det kommer godt mitt ES-land da i samband med dette. Så det vil si vi kunne bruke så støvende til okkurs. Annike vil markere, og Jesper vil markere, men vi runder av nå. Klokkan er vi at være 5. Sorry, Annika. Jeg vet ikke om sjurer at det er rundt av, men jeg får si tusen takk for at vi stiller opp til et avhøverskjekk. Bjarne Karlsson Pedersen, Annika Olsen, Axel V. Johansen, Bill Justinsen, Høgne Høytal, Jesper Langgaard, tusen takk for. Hallo. Ja, jeg skal bare si stora takk for at det var siden så trygg for alle settenparsten. Øyelig glad for den store avhånd som vi er for sned, og jeg hadde til å komme, jeg hadde til å være øyelig avhånd, det har perspektiv ur USA, ur Norra, ur Danmark, og så tjert jo førje nesten. Det var omidelig avhånd, og vi vet en flokker ur en trygge, ur Arkamstad, altså sier alle settenparsten, jeg vet at onker har avlyst for at arbeids for å kunne få innlitt i det her, det er det står en pris på. Det er en lydel gav til det som er vi, hver her, ja. En lydel til en vinflaske til det som er vi, du kan bare komme opp og få det. Jeg vet at det er somme som ikke drekker vin, så det er kanskje ikke vin til alt, men til de fleste. Det var åttanlandsnevnden her fyr, som det ble sagt, i London, og jeg vet at det fortalte meg at det var jo en bar som var i en tjattlare og en veldig slott, og her var
som skiljer 800 slø av velge mitt, den største urval som sortimentet var otroligt. 800 slø av velge mitt man kan kjøpe seg og drekke, og vi timian, etla kumman, etla det var soji av koka og kjellbøk, og det var ikke som man kunne huske seg som man ikke kunne få av disse barene. Utan ständigt han inne kommer så fram och bia så kvar till synlig om akkurat realt exotiskt och testa additional låt säga att det var inte svidastitch. Och men en chansmör och en sambasmör en sambasmör. Och det kommer till sköntar i slugon stone sånt där. Så jag skiljer det ta vi Jasper Langgaard kom fram till partition ta säger han vill gärna ha ett glas av ribenasaft. Alltså en mjör som inte leder sig vika omstånden. Det är en äkta sambandsmjör. Det kan bröta och hända i handen av men han ständer fast. Om man så gav han så ribenasaft och till det som hällde sig till och han så kan annars förboje. Det är så betryggande att ha någon folk som är så konservativ och så stövfast som det. Tog fär Jasper inte vin men han fär en flaska. Men att inne få en flaska vin. Ja, annars bara tusen tack för det. Jag hoppas jag hade en årskift. Jag tackar mycket nytt fram till att det var mer låt för att lukten ska ta sig ut till nytt. Alltså några andra ting som var nytt så att det är skumpa jag syndrom det hela. Stora tack för allt som.